Dum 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 dum. Dum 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 dum. Der er allerede dejlig musik i studiet. Prøv at høre, det er corona time, og jeg sad og tænkte, vi skal have noget ny energi ind i studiet. Vi skal have noget ung energi. Vi skal have de yngste i rejsen nogensinde ind her. City Boys. Alderspræsidenterne. Omvendte alderspræsidenter. Den omvendte. Det er afsnit nummer 9 i rejsen. Hold nu op, altså. Altså, det er jo 150 millioner streams på kryds og tværs. Det er udsolgte koncerter. Det er damer, der smider underbukserne, som om, at det er ingenting. Fortæl det dem. Det er Rolly on the Watch. Fortæl dem. Det er... Hvad så? Bro, der er nogen, der bliver nødt til at komme ind og så lige sprede lidt fed energi i rummet. Altså, tror jeg, vi har kedet os lidt her på det sidste, så det her det er fuldstændig perfekt, altså. Er det ikke rigtigt? Jo. Og så bare lige sådan... til folk derude, som sidder og tænker, Drux, hvad fanden laver du? Du interviewer City Boys. Hvad skal de, så de sige til dem? De kommer fra X-Factor, og de kommer fra dit og der. Så vil jeg sige til alle, lige om lidt, når vi har talt lidt, så spiller jeg et nummer, som er mit yndlings City Boys nummer. Og hvis du har forstand på musik, så kommer du til at lytte til det nummer og tænke, fuck, hvor er det et godt popnummer. Så til alle rap-kritikerne derude, der tænker, Drux, man, du har bare solgt ud derude af, så skal jeg fortælle jer en ting. Jeg lytter til alt slags musik, og hvis der er noget, jeg har lyttet rigtig meget til, så er det kærlighedsmusik. Og det er I fandme gode til at lave. Jamen, bror, altså, vi nu sagde du lige før, at du har haft Kendrick, du har haft alle de store. Nu sidder vi og deler stol med dem, ikke? Altså, det er en fornøjelse af hverdagen. 100%. Men kærligheden er vigtig. Det er det, jeg skal selv spørge dig om. I en verden, hvor man gerne vil snakke og blære sig og gøre alt det her, så er det vigtigt, at der også er nogen, der stadig får kærligheden til at bestå, ikke? Og hvis vi tager rejsen helt tilbage, Thor, ikke? Ja. Hvornår blev du forelsket første gang? Du har altså, det er faktisk ret for nyligt. Det er faktisk ret for nyligt, jeg blev forelsket for første gang. Det kan jeg ikke tro på. Jo, det tog mig 20 år. Man har vel altid bildt sig selv ind en bytur. Du ved, man er helt stiv. Hvor hun dejlig. Jeg er forelsket i hende. Så vågner man op dagen efter, så kaster man alle følelserne væk igen, ikke? Men det er faktisk for nyligt, jeg er blevet sådan oprigtigt forelsket. Nyder det. Nyder tilværelsen. Det er helt perfekt her under coronaen, faktisk. Og have en kæreste. Så det tog mig faktisk 20 år at mærke rigtig forelskelse. Så det er også derfor, at efter jeg har mærket den oprigtige kærlighed, så giver det hele mere mening, alt det, jeg har stået og skrevet om. Fordi alt det, jeg har skrevet musik, der var sådan en forestilling om kærlighed. Det er sådan, jeg har forestillet mig, det skulle være. Og nu er det bare sådan, okay, jeg kan relatere nu til min egen nummer 100%. Men når jeg hørte det, så tænkte jeg, at I skulle skifte navn til Fuckboy i stedet for. Nej. Da jeg var 14-15, ikke, der blev man altså forelsket, bare man kiggede på en, så var man sådan, wow, jeg har brug for at vide, hvad hun hedder, og hvem hun er. Og det føltes som ægte forelskelse. Ja, ja. Men jeg har nok haft det på omvendt på, at du ved, det er pigerne, som sikkert har haft det sådan med mig. Men det er jo rigtigt nok, men når man kigger tilbage på det nu, så er man sådan, men det var jo ikke en rigtig forelskelse. Så det kommer an på spørgsmålet. Præcis. Hvad jeg var da også forelsket, da jeg var 14 år i en eller anden pige. Det kunne da også godt være rigtig forelskelse. Ja, ja. Men jeg tror også, det var for sådan noget to år siden, da jeg fik min første rigtige kæreste. Altså, jeg ved ikke, er man forelsket, hvis man sådan har haft en folkeskolekæreste? Jeg mener, er det ægte forelskelse? Jeg mener, man er forelsket, når der er hæftig sommerfugl i maven, ja, og man har brug for at se den her person hele tiden. Ja. Så er det den, jeg har oplevet sådan her lidt senere. Man er først rigtig forelsket, når man er bange for, at de bliver styrtet ned i et fly, eller man tror, de bliver kørt ned i et trafikuheld. Okay, du er helt lidt af forelsket. Du henter mad til katten. Ja, ja, præcis. Kom nu. Altså, det er den der vibe, ikke? Jo, men det er noget af det smukkeste. Det er virkelig smukt. Men jeg vil virkelig gerne tilbage til det her med forelskelse og kærlighed, især i forhold til senere i interviewet, hvor vi skal snakke lidt om nogle nyere ting. Jeg bliver nødt til at tage den lidt tilbage. De fleste, der kender jer, de kender jo jer for at være med i X-Factor. Mm-hmm. Og alle rigtige musikere og kunstnere har det jo totalt stramt med X-Factor, fordi at der er jo ikke rigtig nogen, der kommer ud af X-Factor og bliver kæmpe store stjerner. Der er nogle få år, så det er sådan lidt... Det er som om, at i den etablerede musikbranche og hos rigtige musikelskere, så er X-Factor ikke en ting, som er sådan en... Særlig... Det er et kæmpe tabu for bare sådan snakke om det højt. Mm. Det tror jeg næsten altså derfor, at jeg tror, Anton og jeg, at vi tit sætter allermest pris på der, hvor vi står den dag i dag, fordi at
For det første, så var det for sjovt, at vi stillede op. Altså, det er én ting. Og for det andet, at vi står nu 5 år efter og kan leve af det her, og bliver respekteret af mennesker, vi altid selv har haft meget stor respekt for musikalsk. Så man kan godt bryde tabuet, så længe du ikke er for meget det der X-faktor-agtige, og fik det til at virke, som om det var hele dit liv. Mm. Vi gjorde det jo for sjovt, og vi tog bare det, som det kom. Og jeg tror netop, at den måde, vi håndterede X-faktor, gjorde, at den almene musikkritiker, eller de andre fede musikere herhjemme, var sådan, det er de grineren. Jeg tror, det var den der umiddelbarhed, som tror jeg havde gennem hele processen. Det der med, at vi bare tog lidt tingene sådan for hver dag, der gik-agtigt, og det hele var en joke. Meld os til i en brændert til en fest, og hvor sådan der, vi skal op dagen efter. Vi har tømmermænd, hvad skal vi hedde? Vi skal hedde noget fucking... Vi skal hedde sådan noget fucking cliché-agtig boyband. Vi skal hedde Beach Boys, vi skal hedde City Boys. Så kom den bare der. For vi vil lige tage pis på hvis programmet. Hvis folk nogensinde tror derude, at vi har stillet seriøst op og tænkt, vi skal hedde City Boys, vi skal ind, så må I godt kaste alle de tanker væk. Prøv at det her, det var den mest spontane ting, Anton og jeg, vi nogensinde har gjort, men det har også været sådan med til at ændre vores liv. Og... Så vi har enormt meget respekt over for den beslutning, vi tog. Ja. Men jeg tror, at det var det, der var med til at gøre, at vi er nogle af de eneste, der rent faktisk er blevet taget seriøst efter programmet. Fordi vi, som fordi Thor man sagde før, sig selv. Fordi man ikke tager X-faktor helt ind på livet af sig selv. Jamen, hvordan har du det egentlig med det her X-faktor noget? Det er ikke fordi, at vi... Altså, vi ser jo ikke ned på det overhovedet som helst. Det er et program, vi har været med i, og vi elsker at se det. Jeg tror, det handler rigtig meget om, hvad man gør det til. Det handler om, hvad man gør efterfølgende. Det handler om, hvad man gør i programmet. Hvor Thor og jeg har faktisk knoklet røven ud af bukserne, siden vi kom ud af programmet. Begyndte at lave musik derhjemme. Øve sig i at skrive sangtekster. Så det handler om, hvad man gør det til efterfølgende. Så det er meget op til en selv, føler jeg i hvert fald. Man har det her reach her, så handler det om at udnytte det på sin egen måde. Og man skal jo også tænke på det der netop, fordi folk siger, at det ikke er så ofte, at man kan komme ud af det her program og blive sådan kæmpestor efter, så er det også, at det bliver dobbeltarbejde, du ved. Det er næsten sværere at starte på toppen, egentlig. Altså, det kan være lige så svært som at starte fra bunden af, fordi når du starter på toppen, og din første koncert er en udsolgt falconærkoncert, og det hele bare sådan frem, og vi får 30.000 følgere om dagen, så er det sådan, hvordan fanden skal du opretholde det her? Altså, så skal du virkelig sådan komme med sindssyg musik. Du skal virkelig bruge tid på det. Så jeg tror, folk nogle gange glemmer, at sådan... Det er heller ikke lykken at få det der tv med sig fra start. Nej, det er sjovt, at jeg havde den samtale med Liam om det, LOC, hvor, ja. Hvor jeg kom over til ham på et tidspunkt, og det skal ikke lyde arrogant eller et eller andet, men jeg kom over til ham, og så sagde jeg, bro, man, jeg er kommet til sådan et punkt, at det er nærmest lige meget, hvor syge ting, jeg føler, jeg putter out der projekter, så er det som om, at folk bare tænker, nå ja, selvfølgelig, det havde jeg forventet. Mm. Og så siger jeg til ham, det er pisse irriterende. Jeg vil gerne have den der følelse af, at folk hele tiden føler, wow, sygt nok, at det kommer fra dig, og man er sådan en underdog. Fordi når man rammer den der top, i jeres top, den er jo 30 gange større end min top og sådan noget, ikke? Mit det er i et segment, at jeg er. Men jeg er jo ikke, du kan jo ikke skrive i en overskrift Drugs på Ekstrabladet. Og så det kommer Drugs, ikke, eller andet. Men du kan også skrive City Boys. Forstår du, hvor jeg vil hen? Ja. Så, men det var bare den der... snak, vi havde, og så sagde han bare så, prøv at høre, det er en af de værste følelser at have, at lige meget hvad man gør, så er det som om, du kan ikke gøre noget, der er stort nok til, at folk tænker, fordi, men samtidig det er også en blessing, det er sådan, at... Det er okay, højt niveau jo. Folk ved, okay, shit, det er det, de forventer ligesom, ikke? Men du siger det jo ret godt, jo, der er jo ikke altså, noget... Altså, han har fuldstændig ret, altså sådan... Vi er jo ikke lykkelige over det. Altså, det er sådan, nogle gange er det også det er fucking irriterende for det første. Det er kæmpe pres, ikke? Og det er kæmpe pres, og nogle gange kan det godt sådan gøre os lidt ked af det. Mm. Fordi det der med os, og, altså sådan, og hele tiden at skulle opretholde det, som man startede på, er fucking svært. Mm. At starte for på toppen er et kæmpe problem, og vi har haft mega mange udfordringer med det. Fordi det ligger et vist pres på en konstant. Så helt fra, når vi skal skrive musik, kan Thor og jeg blive fucking uvenner. Fordi at der bare ligger det pres hele tiden, man skal levere, man skal lave det bedste. I forhold til, hvis man er nystartet artist, så er der tid til at begå fejl, der er tid til at bygge sig stille og roligt op. Men det her tror jeg ikke, så derfor er det bare hårdt arbejde på en anden måde, som folk ikke rigtig forstår. Altså, vi havde ikke stået her den dag, jeg havde nok ikke lavet musik, hvis ikke de vigtige beslutninger, der blev taget fra start af, blev taget. Fordi det kunne lige så godt have været sådan... Vores tre første sange havde været sådan, fuck noget lort. Hvis vi bare havde gået med et eller andet, en eller anden A&R, der havde været sådan her, det her, det kommer til at hit, det her, det kommer til på radio. Hvis vi bare var sådan der, havde gået med flåde,
og været sådan faret alle de branchemennesker, der ville sige et eller andet, så tror jeg, vi havde fucket op. Men vi har været sådan rigtig gode til at have nogle gode mennesker omkring os. Mm. Folk med smag, faktisk. Det er vigtigt at have smag. Det er vigtigt at komme fra et show som X-Factor og faktisk komme ud med en smag folk. Er sådan, ja, for der okay. er mange yes-mænd jo. Mega mange yes-mænd. Og det kan jeg fortælle jer, fordi jeg har lige nogle år på jeres, på jeres alder. Mm. Det bedste, du kan have omkring dig, det er mennesker, der virkelig holder af dig og fortæller dig den ærlige mening. Men præcis. Til gengæld, folk, som ikke kender dig, sådan noget, deres mening, ikke? Præcis. Man hører jo meget om det her med, at mange stjerner, som bliver ret kendt i en ung alder, at det er kæmpe pres og stress og angst. Og man ser det jo på Justin Bieber, man ser det jo på alle mulige unge stjerner. Har I følt, at det har været sådan et kæmpe pres, at man er blevet så kendt i sådan en ung alder, man dårligt nok når at nyde sin ungdom til, at man skal begynde at tænke over, hvad fanden man render rundt og laver? Fordi at, jeg kan da huske selv, da jeg begyndte at blive lidt mere kendt, så begyndte jeg at tænke lidt mere over, hvad jeg lavede. Altså, men da jeg var yngre, der var jeg sådan lidt, du ved, hvad rager der mig? Der er ikke nogen, der ved, hvem jeg er. Altså, jeg kan godt gå ud og lave en lort herude og ikke tænke over det, altså. Så er det for i verden. Altså, det forstår jeg 100%. Jeg tror, at vi nogle gange, os, der bliver kendte i en ung alder, skal nyde, at det er i omfavn af Danmark. Du ved, når man må slet ikke sammenligne det med Justin Bieber og sådan noget der, fordi det er jo sådan noget, wow, jeg kan godt forstå, hvorfor du bliver helt angstet, fordi det der, det er sindssygt. Men i Danmark har man trods alt stadig en vis respekt og jantelov. Mm. Jeg vil lyve, hvis ikke jeg sagde, at jeg ikke føler, at jeg levede rigtigt fra, da jeg var 15 til jeg var 18, fordi det hele gik så stærkt. Lige pludselig står du som 15-årig på Sunday med alle de rapper, du altid synes var fede. Du står lige pludselig og får smag for fest. Du står og får smag for at ligge nummer 1. Alle de her ting, der ikke er normalt i din udvikling fra 15 til 18 år. Så ja, det har været super mærkeligt, og du nogle gange kommer ud i sådan en ond cirkel af fest. Du er kommet i en ond cirkel af at tage offentlig transport. Du er bange for at træde ved siden af, hvis du slår en prut, skriver pressen om det og alt det der. Men når man lige pludselig... Jeg føler det første nu, efter jeg er blevet 20 år gammel, jeg føler, at jeg kan få sådan helt mig selv med nu. Og er blevet voksen. Fordi man, det er en mærkelig måde at blive voksen. At være sådan der for tv-shows, 90.000 følgere, fra du når du 15. Fordi det er en udviklingsfase, hvor at den bliver reddet lidt væk. Der skal du være voksen, fra du er 15 år gammel. Lige pludselig, så er du ikke lov til bare at være ham der, som er derhjemme og spille PlayStation. Du er ham der, som skal være sindssyg på en rød løber. Du er ham der, som skal være sådan der, den sygeste entertainer og alt det der. Fordi man netop skal opretholde det, som man så gerne vil i livet, og man så gerne vil leve af musikken, og have den succes, som jo er vores kæmpe drøm, er at leve af musikken. Så derfor bliver man nødt til at opretholde det, som vi starter med at komme ind i. Og det er fucking hårdt. Og jeg tror heller ikke, vi... Altså, der fra 15 til 18, 19 år, vi sådan helt lagde, i hvert fald de to første år, lagde vi ikke mærke til, at vi var sådan så kendte. Altså igen, så vi gik også bare ud og maxede ud sådan der. Vi skulle også lære det hele at kende sådan der, og alle de store stjerner, som vi godt kunne lide herhjemme i Danmark, ville lige pludselig gerne lave ting med os, og ej, tag lige med på klub og sådan der, og vi stod bare der, må vi godt tage vores venner med? Jeg kan da godt huske nogle gange, da jeg stod på disco, hvor jeg tænkte, skal I ikke hjem i dag, eller hvad? Ja, så var der også det, der kom ind, der bror, skal I ikke hjem? Nej, jeg sad der bare og tænkte, jeg gider, det var mig, der var 15 år på diskotek og sådan noget. Ja, jeg vil virkelig, altså... Det er nøjeren. Jeg vil altid synes, at den tid vil sikkert være på mange måder, når vi bliver sådan helt det der old, og vi får børn og sådan noget, så vi var sådan der, det var crazy. Mm. Men lige nu er stadig... For tidlig en fase, hvor jeg kan være sådan der, det var den gang. Du ved, man føler stadig, man er på sådan en... Nu er vi i rejsen jo, man er stadig fra Husum station, indtil man tager helt nordpå, hvor man er bare sådan, wow, altså. Men når jeg hører, at jeg siger alle de her ting, så kommer jeg til at tænke på den der, hvad hedder det, fra boys til mænd, ikke? Mm. Altså. Det er det. Det er den vibe, hvis I også ligesom har prøvet at lave på videoen, ikke? Ja. Er det ikke sådan en doku? Vi har lavet en dokumentar, der hedder For Boys til Mænd. Mm. Jeg troede faktisk lidt, vi lavede den der. Jeg gad godt have lavet den, mens vi var, ved ikke, 2 år efter eller sådan noget. 2 år sådan efter. Nu-agtigt. Et år måske mere. Den gjorde helt vildt meget, og siden at vores musik blev taget imod på en anden måde, fordi det gør nogle af de der dokumentarer der, men det var også en periode, hvor at, vi måske ikke var blevet helt mænd endnu. Mm.
så den havde været, det havde været meget bedre timing at lave det nu. Det var meget sjovt til de fans, der kommer til at lytte til det. Hvad hedder det? Jeg tror, halvdelen af dem, der kommer til at lytte til det her interview, er folk, der bare lytter til alt, hvad jeg laver, og rejsen generelt som podcast. Der er heldigvis mange lyttere. Og så, når I deler det, hvad hedder det, jeres fans, jeg tror, det bliver rigtig sundt for folk at høre fra nogle andre sider. Og fedt at høre omkring top ærlighed omkring en dokumentar. Det er egentlig også første gang, at vi får ret mange podcast-forspørgseler. Men det handler ret tit om, sådan, hvilket forum vil man gerne være sådan, det ærlige interview, fordi som vi kom ind på lige før, sådan et radiointerview i P3 og sådan noget, det handler jo meget om at prøve at være en single. Det er bare ind ud, det skal være sjovt og underholdende. Ja. Det er ikke så tit, man giver sig hen til bare sådan helt chill. Lad os se, hvor lang tid det tager. Og det synes jeg, det var en af grunden til, at vi var sådan der, det her gør vi. Ja, men også, jeg tror, jeg har jo alligevel lavet interviews i snart 10 år, ikke? Altså, det er jo måske nok det, jeg er født til at lave. Og interviewet virkelig mange store stjerner, både på verdensplan, men også bare fodboldspillere og sådan noget. Ja. Og grunden til, at jeg blev ved med at lave det, det er jo fordi, at jeg mener jo, at der er en kæmpe spændende historie i hver enkelt individ. Også folk, der ikke er kendte. Og det er ligesom den der storytelling og historie, som er med til at inspirere mig i mit daglige liv. Så jeg synes, det var det fedeste, da I sagde, I gerne ville, fordi I kommer fra noget helt andet. Det var en andet sted, en anden alder. To verdener, der mødes altså. En anden, men så samtidig igen, så jeg har jo også været, det er jo stadigvæk ikke, men ung og farlig, ikke? Selvom alderen, den er men det var, nej. Men det var det, vi gerne vil. Vi vil gerne ind og være ærlige, og det var også derfor, vi sagde ja til den dokumentar, fordi sådan, okay, nu er vi blevet lidt ældre, og nu tror jeg ærligt, nu har vi de her par måneder, hvor vi ligesom kan prøve at... Og vise folk, hvordan vores liv er, så det ikke bare kun er glade dage konstant. Og det var en god dokumentar. Bestemt, vi fik sagt nogle rigtig gode ting. Hvad hedder det? Så tager jeg lige lidt tilbage igen. I startede med at lave engelsk. Det var sygt, for det havde bare nærmest glemt det på en eller anden måde. Så, var sådan, ja, så ligger der bare selv, et album altså. På engelsk. Du var bare sådan... Puh, okay. Jeg har ikke snakket om det album, mand. Så blev jeg nødt til at lytte til det igen. Og sådan, okay. Men det var jo ret god musik. Altså, jeg tænker sådan, at de fleste, der laver musik i Danmark, ikke også? De slår jo aldrig sådan rigtig ordentligt igennem, især i rapverdenen, når de laver engelsk. Jeg tror, de eneste, som sådan virkelig har gjort det rigtig godt at slå igennem, det var sådan noget outlandish eller et eller andet. Han er jo alligevel ikke slået igennem internationalt. Det er mere sådan noget, jeg tænker på, ikke? Hvordan var det at lave musik på engelsk? Var det meget sværere end dansk? Og hvad er det for nogle forskelligheder, der egentlig er? Jeg kan se, at I hele tiden smiler lidt og trækker på... Det er sådan en intern joke, tror jeg. Det her album her kommer seriøst ud fra, at vi er ret grønne i musikbranchen. Vi kommer ud af et tv-show, hvor det hele bare er sådan, vi synger covernummer. Vi har en fed energi. Der er 10 studier ledige, jeg siger sådan, lav noget musik, mand. Og det eneste, vi lytter til, det var engelsk musik. Jeg vil sige, de fede sange for den engelske plade var sådan, okay, jeg kan godt forstå, at man var sådan, okay, grineren, de laver noget med Scarlett, de laver noget med dem, som har lavet med Dina og sådan noget der. Og de fede sange er fede, men også nogle sange på det der engelske album, hvor man sådan, hvorfor har der ikke været et label, som har bremset det her? Hvorfor har I sagt det her, det er straight up god musik? Det er det mest forfærdelige noget af det, hvor jeg sådan der, det her, det er en gimmick. Kan jeg få slettet det, eller er det meget grineren stadig at have? Ja. For så kan man se en udvikling. Der er sådan et nummer på den her plade, der hedder We Them City Boys. Det er simpelthen noget af det mest langt ude nummer. Den er ikke nummer. Kommet efter den der Wiz Khalifa, vel? Den der We Them Boys, og så var sådan We Them City Boys. Det var før, så vi har faktisk skabt, så lige skabt til Wiz. Altså, hvor man er sådan, wow, der har været voksne mennesker, der er sådan mødt ind og været sådan, det er det sygt, det her. Og det var sådan, det er det mest forfærdelige. Til gengæld, altså når vi hører det nu, altså, vi synes det er top-lolleren. Det der, vi har totalt griner på. Purple Light og sådan noget. Fedt. Det er fedt nummer. Det var det første nummer, jeg har skrevet personligt i hele mit liv. Det synes jeg er ret godt gået i forhold til, at jeg var 16 år gammel og skrev en sang på engelsk, der Purple Light, som har streamet 10 millioner nu. Det synes jeg er ret godt, men nogle af de andre numre var bare sådan, vi skulle have nogle hurtige sange ud, og det, vi ville godt lave på engelsk, og vi var ikke gode til engelsk, altså vores udtaler er helvede til. Og vi skrev ikke så særlig godt. Så nogle af mine første interview. men alle er fejl, sted, altså. Men det var også, jeg har også siddet og tænkt lidt, skal man slette det her, for jeg har jo sådan nogle... Altså nogle helt underlige skøre ting liggende på Facebook og YouTube og sådan noget, hvor man bare tænker, hvad fuck er der galt med ham her, ikke? Du var frisk på Roskilde Festival for første gang nogensinde, har aldrig set
Altså, jeg har aldrig drukket en øl i mit liv, tror jeg. Så lige pludselig skulle jeg bare socialisere mig med alle hipsterne, ikke? Og det var sådan der, wow, det var en syg movie. Men min pointe med det er bare, at prøv at høre, nogle gange så kigger jeg tilbage, og så siger jeg, prøv at høre, det her, det er en del af mig, det er en del af den tid, jeg har været igennem. Og hvis jeg flår over det, og alt for flår over omkring det, sådan, så er det bare ikke nice, fordi så har du bare ikke den ro og den selvværd, som du har brug for at have omkring dig selv. Forstår du, hvor jeg vil hen? Ja, og du ved, jeg hørte det der interview, du har lavet med Steps, hvor at du var sådan, jeg tager lige et af de numre, for dine gamle numre, jeg har følt allermest, og sådan noget, så var sådan, ej, ikke spil det. Ja. Som om det er sådan, man nogle gange bliver sådan... Men han blev glad for, at jeg spillede det nummer. Men så blev han glad for det, hvor man godt... Så var det en tid, du ved, så får man minderne tilbage og sådan noget der. Man må aldrig nogensinde løbe fra fortiden. Det er også derfor, vi kan jo ikke løbe fra, at vi har været med i X-Factor. Det er en del af vores identitet, det er sådan, vi er kommet frem. Så det er bare sådan... Vi er også nødt til at acceptere det, og sådan, i stedet for at se så surt på det, så heller bare se det som... En grineren ting, altså sådan, have lidt selvironien med i det, og være sådan, okay, det er faktisk mere grineren end... Ja, ja, præcis, altså, det bliver man nødt til. Og angående de spørgsmål om det der med det engelske, og så lige beskrivet til danske. Altså på et tidspunkt, så tror jeg, at en fælles beslutning med vores pladskaber os selv, at skal vi ikke prøve at lære noget på dansk, så kan vi udtrykke os, fordi vi har jo et sprog, vi har en sprog, og den måde, vi kommunikerer med fans på, den var ikke lige så nem at få komme til udtryk på engelsk. Og den beslutning har været virkelig, virkelig vigtig. Både, altså, hvis vi skal gøre det helt ned på talmæssigt, men også bare sådan udtrykkelsesmæssigt. Jamen, jeg tror for eksempel, jeg kan give dig et eksempel, ikke? Når jeg sidder og hører serbisk folkemusik, nu må du ikke grine, ikke? Men det rammer... Jeg vil gerne høre det. Det tror jeg ikke. Det rammer mit hjerte på en helt anden måde. Ja. Og jeg kan forestille mig, når man er pære dansk, for eksempel, hvis man lytter til Kim Larsen, frem for at man lytter til en engelsk sang, så rammer det på en helt anden måde, når man lytter til dansk frem for engelsk. Det gør det bare. Er det ikke også, når I skriver, det er en helt anden... Det bliver bare mere relaterbart. Ja. Altså. Også for Thor og jeg. Altså sådan, lige pludselig gik det op for os, da vi skiftede dansen. Wow, nu kan vi faktisk skrive om det, som vi selv mener og føler, på en måde, så folk kan forstå det. Ja. Jeg tror også, hvis I skriver... Så kom vi tættere på musikken. Hvis I skriver, at det føles mere ægte, så tror jeg også, at dem, der modtager det, kan mærke det. Jamen, og det kan vi jo tydeligt se. Og, jeg tror, at lige inden vi gik på dansk, der var vi sådan, hvor fanden skal vi tage det her hen? Vi var jo nok lidt sådan, vi lavede engelsk, men regner vi med som 16-årige allerede kunne tage det der The Big Step til New York? Nej. Lad os prøve at snakke til vores fans, lad os prøve at imødekomme øjenhøjde med vores fans, med det danske sprog. Og jeg har været super lykkelig over den beslutning, fordi de sange, der er blevet skrevet på dansk, er bare sådan dem, jeg virkelig er stolte af. Nu står vi et sted, hvor det er nok det, vi altid har drømt om, at det ikke er sådan noget der, hvad er det, de har udgivet? Nu er det bare sådan, det er en almindelig ting, at City Boys laver god dansk musik. Ja. Og det er fucking nice. Det er det største skulderklap, du kan få. Og så vil altså, jeg, så vil jeg og sige... Og alle dele af det, når vi udgiver, altså sådan præcis. Store entries på hitlisten, det er alt det, vi altid har drømt om. Og sådan en musikkritiker som mig, der sidder her og har lavet musikkritisk blogging i 10 år, og har været med til faktisk at finde nogle rigtig store talenter. Jeg vil tage credit for at sige, at nogle af de her... Name drop, kom. Amerikanske og engelske artister blev jo ikke spillet i radioen, eller blev promoveret på Soundmenu, før de blev promoveret på vores blog. Og så vil jeg sige, at der er også mange danske rapper, som ikke kunne få et interview nogen steder, som fik interviews og alt muligt, og post og spillede på Distortion og Roskilde, før de overhovedet har set en scene med 5 mennesker. Distortion. Og I har så fanget mine ører, og derfor vil jeg gerne spille et nummer, som der kom flyvende herover. Der bragede jeg det så meget, at folk sad og tænkte, hvor er du underlig, du hører City Boys så højt. Du ved, altså sådan, du ved, hvor var sådan, du er for gammel, hvor så du, hvad jeg mener? Bare sådan, nej, prøv at høre. Jeg lytter også til de der nye, de der to drenge, hvad hedder de? Josef og Elias. Ja, og jeg synes, det banger. Altså sådan, jeg har det virkelig sådan, det lyder, det er godt jo. Ja. Og med det sagt så til alle lytterne derude, som tænker, Drux, kom nu, man. Okay, vis mig, hvad du kan. Så vil jeg spille et nummer, som hedder Simer, som jeg synes er et fænomenalt popnummer, og et nummer, som man bare skal høre i den her coronatid, fordi at det gør mig fandme glad, og det tager mig tilbage til det, jeg snakkede om tidligere i podcasten, hvor at man bare blev forelsket lige meget, hvor man kiggede hen. Ja. Det giver mig en ungdomlig
kærlighedsfølelse, som er sådan, wow. Og jeg, når jeg rammer et nummer, som jeg kan spille på repeat rigtig meget, så ved jeg, at det her det er specielt. Ikke? Så jeg vil lige spille City Boys' Simer. Glad for, at du har valgt det nummer. Og I, I er helt vilde med det selv? Ja, det blev også braget derude af selvfølgelig, men... Det har været et nummer, som virkelig har flyttet os steder hen. Og et af de numre, som har ramt allerbredest. Lige pludselig var det ikke kun mine venner og fans, men det var også deres forældre, som var sådan der, det der, det lytter vi rigtig meget til. Jeg blev for stadig screenshots af mødre, der så bare sådan, hvor det sindssygt det her. Altså, det burde han stille. Jeg er kæmpe imponeret. Shit. Jeg var sådan der også, altså, det her nummer, lad os fyre op for det i hvert fald. City Boys, sig mig, let's go. Altså, hvis du ikke kan lide det her nummer, så vil jeg gå så langt at sige, så kan du ikke lide musik, og så er du ikke in touch med dine feelings, fordi at hvis du får det underligt at høre sådan en sang, altså så skulle du tage et eller andet sted ind og snakke med nogen. Altså, ærligt, jeg er meget, meget glad for, at du valgte det nummer. Tak. Du ved, du kunne lige så godt have været den der, så vælger du den med Ice, eller sådan nogle af de der klubbede ting. Men du tager den der. Det er fedt, at du vælger den her. Og jeg tror også, at Anton og jeg, vi er meget enige i, at du ved, sådan, den her sang, den er fandme vigtig og god for os. Det er sådan en, det er en klassiker. Mm. Jeg tror, om 20 år, vil det altså stadig blive spillet. Bro, jeg tror, hvis du tog den her sang og gav den til en anden stor kunstner, og han lavede den på engelsk, så tror jeg, det ville være sådan et major hit. Tell me. Ja, men altså, du ved, det er en kæmpe hit. Jeg tror, hvis alt går galt for os, så tror vi, vi laver bare så på engelsk. Så sælger vi bare sådan alle vores danske sange til England. Trust me. Hvad hedder det? Du siger også, at den her sang, den har ramt alle mulige forskellige typer. Den har jo ramt mig, men den må da også have ramt nogle andre, tror jeg. Jamen, prøv at, det er ret sjovt. Det her, det er jo... Altså sådan, det er straight up kærlighedsnummer. Og da vi laver den, der er vi sådan der, okay, det her, det kommer til at samle sådan rigtig, rigtig mange mennesker. Mm. Men du ved, så på et tidspunkt, så kører jeg i en taxa, og så er det bare sådan, du ved, en chap, der sådan, det er ham der. Sådan rigtig chakal. Ja. Og de elsker at trip. De elsker at trip. De første års indtryk er, nu skal jeg trip på mig, fordi jeg er City Boys. Præcis, præcis. Det gør de altid. City Boys. Det er ham der. Og så, jeg hører hele tiden, jeg sang det i radio, hvad hedder den? Så siger jeg, det må være den der, sig mig. Bror mand, den er sindssyg. Jeg tænker på min gis, du ved. Og man var sådan, okay, wow. Yeah, okay. Okay, wow. Så kan det her noget. Fordi det handler, musik handler om at samle alle. Hvis man kan lave en sang, som samler alle, så har man gjort det. Man må aldrig nogensinde udelukke nogle mennesker fra en musik. Det er virkelig et stærkt nummer. Hvem har produceret det? Fordi, wow. Der er en gruppe, der hedder Official Music, som er... Og et dårligt navn, mand. Ja, et dårligt navn, men de er ret... Det er official. Ja, det er officielt. Det er officielt. Det er det, når folk laver en dårlig Instagram, ikke? Så skal den lige hedde officielt et eller andet. Official Christopher Music. Ja. Ja. Nå, men de er... Det folk skal ikke hedde Music. Og de skal heller ikke hedde Official. Sorry, der hedder noget med Official. De er sådan der tre-fire producer og en sangskriver, men vi har så arbejdet med to af producerne og en pige, som er sangskriver. Okay. Så det er to af jeg, og så de tre, som jeg har lavet rigtig meget musik med, og lavet os finde tilbage. Hvad har de lavet af andre ting? De har lavet... Deres største ting er, hvad jeg mener, vores ting. Altså, så er I mest fundet guldfuglen, ting. Så er I fundet guldfuglen, ja. Men jeg vil så også, sige... De her, de kommer, fordi de er så musikalske dygtige, kommer de til at lave rigtig, rigtig store ting. Jeg tror, at de kommer til at lave nogle ting til udlandet, det ved jeg, de prøver at arbejde rigtig, rigtig meget hen imod. Mm-hmm. De har selv startet et band i det der crew, der hedder June, som er lidt mindre officielt end official. Og det, der faktisk er rigtig, rigtig fedt, vil lige præcis sige mig, fordi vi har netop fået rigtig meget credit for teksten og sangen og sådan noget. Mm-hmm. Det var faktisk den ene session, hvor at vi ikke havde sangskriver med. Det var bare, det kommer helt fra Anton og jeg selv, faktisk, den her sang. Det er rigtig fedt, fordi vi får rigtig, rigtig meget ros for lige præcis den her sang. Fra, jeg kan huske, Burhan, jeg kan huske, det var det der sjovt. Burhan skriver... Og det jeg tror jeg, vi ser over til Burhan. Burhan er for grineren jo. Jeg er jo vokset op med Burhan. Ja. Han er svedig. Altså, Burhan og Outlandish var det musik, jeg lyttede til. Altså... Mellem os og Burhan skrevet til mig og sagt, prøv at høre, jeg har aldrig prøvet det her før, men må jeg ikke være med i din podcast? Ja. Det er, hvor stor han er. Der er jo ikke nogen store artister, der spørger, hey, må jeg være med i det der? Jeg har lyttet til ham i mit liv. Jeg stod, da jeg var 10 år gammel, jeg var ikke så gammel, da der var der med i 2011, stod jeg op med mine hænder op på TV'et, fordi jeg var så fucking stor Burhan G-fan, og det der med nu... Hvad siger han så? Hvad siger han til Simon? Så skriver han, skal jeg finde beskeden frem?
Ja, hvis det ikke tager... Hvis det ikke tager for lang tid. Nå, er det sådan en, du har gemt i noter? Nej, det er rent DM. Overvejt burde han bare sådan en DM. Nå, okay. Han er ret vild, altså. Goes down in the DM. It goes down. Hvor burde han ikke... Og det der nummer... Og så hans engelske, altså, bro. Prøv, det er bare sådan noget... Jeg har lige hørt deres nye nummer. Nu er det kun et spørgsmål om tid, hvor vi skal finde hinanden. Jeg har beats for days. Så jeg var sådan, sindssygt, bro. Skriven. Jeg tænker, det er tid. Jeres udvikling har været så vild at følge med i. I har jeres egen ting nu. Og sammen kunne vi blæse hovederne af folk, vil jeg mene. Kom nu! Man, bro, altså... Når jeg tænker over det, når jeg hører sige mig... Så ved jeg, at Buran sidder derhjemme og tænker... Fuck, man, hvorfor er det ikke mit nummer, det der? Ej, den går ud til ham. Vi havde jo også med i Tivoli, hvor han var med ude at synge andet. Har I lyttet til det der over dig nummer? Ja. Som er sådan en R&B-nummer. Ja. Det er lækkert, jo. Det er rigtig lækkert. Som om folk ikke lige helt forstår det. Det er fordi, problemet er, at det er alt for old school R&B til den her tid, vi lever men i nu. Men han er ægte. Men seriøst, nu kigger på Spotify, ikke? Den har kun du burde han, ikke? 845.000 streams, ikke? Men wow, et nummer. Og det er også det, jeg synes, det er lidt ærgerligt nogle gange, at... I Danmark, så er vi meget sådan, okay, vi lytter bare til det, som er mainstream, og det, vi får ind i hovedet, og musik, det. Som sådan... Det er først her de seneste år, jeg synes, at den slags musik er kommet et indtog ind, altså ordentligt, fordi at det var det, vi stod rigtig meget for i gamle dage, det her med at, ligesom at promovere det her musik, som ikke fik spilletid og lyttetid og alle mulige andre steder, ikke? Og det tror jeg 100% går hånd i hånd med, at nu om dagen, så er det ikke altid radioen og tv'et og alle de her ting, som skal diktere, hvad det er, du skal kunne lide. Nu søger du selv på alle de her forskellige ting, ikke? Kan du følge mig? Mm. Hvor før, du ved, radioen spiller et nummer, hvis det bliver spillet nok gange i dit hoved, så kan du lide det jo, hvis det er catchy. Det. Og hvis du ser et eller andet på tv, så bliver du nødt til at se det. Du ved, jeg kommer jo fra lidt anden tid. Du ved, I kommer jo fra den nye generation, hvor det sådan, I vælger jo selv præcis, hvad I vil høre, hvad I vil se i Netflix og alle de her forskellige ting. Streaming-generationen. Præcis, og det er bare en... Jeg synes, det er for nice, at der ikke er alt for meget monopol og alle de her ting, men det er en anden snak. Vi kom fra, at det er et kæmpe godt nummer, og Burhan vil ønske, at han har skrevet det. og at I måske skal arbejde sammen. Det kunne være fucking benhårdt. Drengene, jeg skal til at spille et nummer igen, fordi at der er kommet et nyt Party Next Door-album. Altså, bro, jeg ved, Party Next Door-fan siden 2012, altså før han udgav hans fucking første album, da han lavede hans mixtape, altså sådan, jeg er det største party-fan. Ikke? Ved du, hvad der er sjovt ved Party Next Door? Har I været til hans koncert? Jeg synes, hans koncerter er forfærdelige. Elendige. Altså, ja, godt, jeg valgte ikke at tage til den, jeg vidste, det var dårligt. Ej, jeg har set det to gange, og det er faktisk fuldstændig sindssygt dårligt. Jeg tror, det er nogle af de dårligste koncerter, jeg nogensinde har været til. Musikken fungerer live, der er et eller andet, der er mærkeligt. Jeg kunne huske, første gang var han syg. Men så tænkte jeg, okay, syg, du gjorde det alligevel. Det er sejt, i stedet for at aflyse, du ved, folk var kommet og sådan noget. Men så anden gang, så tænkte jeg bare, okay, prøv at glemme det, altså. Det, der er sjovt ved Party Next Door, det er, at jeg tror 100% han er meget mere en studio artist. Og så tror jeg, han er, før han er en artist, så tror jeg meget mere, han er en person, som er lavet til at skrive for andre. Og det gør han jo. Han skriver for Rihanna, for Drake, for alle de her, som han har fået kæmpe succes med. Og jeg tror bare, han har det bedst i et studie at stå og sidde og lave musik, og ikke alt for meget at være out there og perform. Bro, hvordan har I det egentlig? Kan I bedst lide at lave musik eller performe musik? Altså... Og I må kun svare en eller den ene eller den anden. Ja, jeg laver musik for at komme ud og performe det. Altså sådan... Ja. Jeg laver musik, fordi det er sjovt, men det er ikke sjovt, når man har lavet nummeret, man skal til sådan at finesse og sidde sådan og arbejde sådan, fuck, det er så lang tid at skrive den lige nu. Men det er sjovt at starte noget nyt op og være sådan der, ej, hvad med vi laver det her? Det synes jeg er det sjoveste. Mm. Så at starte et nyt nummer op og komme ud og optræde, det er det fedeste. Har I så lyttet til de allerførste Party Next Door-ting? Altså sådan mixtapesene, og før han hed Party Next Door, og sådan noget. Før nu hans første hed Charon. Ja, et eller andet den stil. Ja. Altså. Jeg er ikke helt på Party Next Door-tingen, men jeg kan rigtig godt lide hans rigtig, rigtig fede ting. Det er sjovt, fordi at jeg var sådan, nu kommer det her album. Nu håber jeg fandme, han har taget sig sammen, fordi at der har været... Der var hans første mixtape, som var wow, ikke? Som bare hed Party Next Door. Mm. Altså, du kan høre det fra start til slut, og
jeg kan ikke sige det, men der er sket mange sjove ting under det album i mit liv, ikke? 2013. Kom, hvad har du lavet til det? Hvad tror du? Party Next Door 2, hvilket var nogle tracks på, der var rimelig udmærket, og så var der også nogle pivring nogen. Og så kommer Party Next Door 3 og 7 Days og alt det der, ikke? Og sådan, hvad er det for noget crap musik, du laver? Også fordi du, da jeg sagde Party Next Door til dig, så du var sådan, wow, og sådan noget, ikke? Og alle har den her ting med, han er ligesom en fodboldspiller, der er fucking god, ikke? Men han udlever aldrig sit potentiale. Mm. Derfor var jeg så glad for at høre det nye album, fordi der er det her nummer, som hedder PGT, som jeg rigtig gerne vil spille for jer og folk derude. Så party, til alle partyfans, som alle partyfans ved godt, at party har skuffet rigtig meget på det sidste. Ikke? Så derfor er det meget dejligt lige at spille det her nummer. Det er fra Party Mobile albumet PGT. Skal vi lige høre det? Lad os gøre det. Varm produktion til folket. Står du? PGT. PGT. Vi snakkede lige om det, Maja Antonsen. Det er sjovt med Party Next Doors musik, ikke? Man skal altid lytte til det meget, før man forstår det. Og det er fordi, det er skrevet på sådan en måde, og produceret på sådan en måde, som ikke er kliché. Altså, jeg tror ikke, hans musik er lavet til, at man skal, altså, omkvædet er ikke altid catchy, og du ved, der er alle de forskellige måder, han har bygget sin sang op på, som også nogle gange bliver for meget. Det er også derfor, nogle gange, jeg tror, at man bliver sådan lidt, hvorfor tager du ikke dit skrivetalent, produktionerne, som er så fede, og din stemme, og laver nogle sange nogle gange, som er lidt mere spiselige. Mm. Til gengæld er de sange, som ikke er så spiselige for ham, også nogle af hans bedste. Men det er meget andet, at snakke om, især med det første mixtape, det var det der med, prøv at lægge mærke til, da du hørte det i starten, ikke? Der var du sådan lidt. Og så hørte du, hørte, og så lige pludselig blev det bare sådan, alle sangene var bare lige pludselig gode. Men det er fordi, det er sangen, der er gode, det er ikke lyden, der er sådan som så, fordi han har brugt det samme preset siden hans første mixtape, han gider ikke at ændre det. Det er sådan noget FL Studio, han bare han bliver det over hver gang. Det er derfor, jeg synes, han er, når han så skriver sange, og Rihanna indspiller, han har lavet Work, han har lavet Sex With Me, han har lavet den nye der. Det lyder fucking godt, fordi så det er helt frisk indspillet. Yeah. Det lyder helt crisp. Det kommer fra en piece, kan man virkelig høre, hvor gode sange det er. Mm. Så det er det der med, at jeg mener, sådan, han er den bedste sangskriver, vi har i hele verden. Men at performe det, og sådan, det kan godt det halde det nogle gange. Det er bare sjovt at have sådan en artist nu om dagen, som er sådan. Ikke? Drengene, vi snakker lidt om X-Factor, ikke? Og så siger I en sjov ting, fordi at I siger sådan, I gik ind for sjov, og tænkte, fuck det, lad os bare lave lidt kaos. Og når jeg hørte det, min første tanke, I skal ikke misforstå det, så tænker jeg sådan lidt, shit, nedtur, fordi det virker som nogen, der laver lidt sjov med musikken og sådan noget. Men så når man hører jeres musik, og snakker med jer, og hvor meget I ved om musik, hvor meget I elsker musik, så bliver jeg lidt forvirret, fordi at, når man hører det først, det er, at I går ind og vil lave sjov med det, og så bagefter faktisk går hen og producerer alle de her nice ting, så vil jeg gerne spørge om, hvor kom kærligheden til musik hver især, og hvornår begyndte I at tænke sådan ægte, okay, det er det her, jeg skal lave resten af livet, og det er det, jeg er født til, eller hvad man siger. Først og fremmest vil jeg lige sige, vi kom ikke ind i X-Factor for at lave sjov med musik. Jeg tror, vi kom ind i X-Factor for at lave sjov med os selv. Ja, okay. Til pis på os selv. Mm. For musikken har altid ligget dybt i os. Tror jeg, vi har en historie, fordi vi kender den næsten hele livet. Mm. Da vi stod nede på vores morfædre har en bondegård sammen, som vi stod på, da vi var, eller som vi var nede at besøge, da vi var, 5, 6, 7 år gamle, eller sådan noget. 8 år gamle, hvor vi stod og optrådte sammen, tror jeg, med Nick & Jay-nummer. Mm. Og så fik vi en 20'er af onkel Erik, hvis vi gjorde det godt nok, sådan noget der. Så musikken har altid ligget dybt i os. Der var også en gang en konkurrence, da vi gik i skole. En talentkonkurrence, hvor Thor stillede op og lavede Michael Jackson dans, og jeg beatboxede. Jeg kom på anden plads, når Thor vandt, selvfølgelig. Formestillingen har altid ligget. Jeg har altid haft en drøm. Jeg voksede op med Michael Jackson på fuld skrue, og var altid sådan, wow, det der, det skal være mig en dag, det skal være mig en dag. Men den store fede kærlighed til at skrive musik, til at lige pludselig være sådan, det her, det er mit liv nu, den kommer automatisk af, at du bliver sat i et studie, lige efter du er blevet kæmpe hypet, og går i dybden med det. Mm. Jeg får nogle musikere omkring dig, som hjælper dig og sådan noget der, og nu kan jeg ikke se mig i nogen andre brancher. Eller nu kan jeg ikke se mig selv. Nu er det det, jeg vil. Nu er det det, jeg sætter virkelig meget pris på at skrive musik. Og lytte til musik. Jeg føler også, at jeg har fået mig oprettet en rigtig, rigtig god musiksmag. Så den er kommet automatisk af, at lige pludselig nu skal du være en del af den her branche. Embrace det, eller fuck det op. Mm. Og der har vi bare valgt at embrace det. Og gå 100% ind og prøve at fucking tale til ungdommen. Helt fordi klart.
Ja, men når du nævner Michael Jackson og sådan noget, og når man tænker på den alder, du er og sådan noget, så bliver man også lidt stolt som musikelsker herovre, ikke? Så man sådan, okay, godt nok, du er educated godt nok. Ja, det er også det, jeg tror, dig, Anton? Hvad for noget musik var det, der ligesom... Jeg tror, der er mange, der misforstår os på det punkt, fordi altså sådan, vi lytter til rigtig meget forskellig musik. Vi lytter til alt muligt godt. Mm-hmm. Og jeg startede helt tilbage med at høre sådan noget rigtig R&B, sådan noget Luther Vandross, Boyz II Men, alt det der. Vi lytter rigtig meget til George Michael, tror jeg. Det er også rigtig meget inspireret på. Du har lyttet til Boyz II Men. På noget af vores nye musik. Så jeg er meget fløde på det punkt der. Mm-hmm. Så musik har altid ligget der. Jeg startede med at producere beats nede i min kælder, lave sådan nogle, eller ikke producere beats, men bare altid lave sådan nogle vokalproduktioner, hvor jeg sungede og lavede anden stemmer og tredje stemmer og satte dem sammen og sådan noget. Jeg troede, du sagde anden stemmer, så tænkte man sådan. I studiet som ikke ellers han. Ikke ham der. Så musik og produktion har altid ligget, altså virkelig dybt i mig, jeg er blevet opvokset med det, da mine forældre altid har spillet højt musik og danset med mig, siden jeg var helt... Wow. Så er vi nået til midten af rejsen, kalder vi den. Midten. Når vi snakker lidt om, hvordan det ligesom kom frem, og hvad der skete i den tid, og hvordan har I det lige nu? Lige nu? Uden at snakke om fremtid. Snakker vi PT? Uden at snakke om fremtid. Nu er vi i midten af rejsen, ikke? Vi lige kommer til Odense, så vi skal til Aarhus, ikke? Altså lige PT? Lige PT. Lige PT, der har det meget totalt corona-agtigt. Ja. Det var ret sjovt, da du kom der tidligere i morges, da du sådan... Wow, man nyder måske også lige pludselig sådan at samle sig tanker. Man får arbejdet rigtig meget med sig selv, først og fremmest. Og lige nu, der føler vi går en rigtig, rigtig spændende tid i møde. Selvfølgelig har det her corona sat sin spor i forhold til, at der er nogle planer, der er blevet rykket hister her, og der er nogle ting, der er sådan lidt, man skal lige holde tungen i munden. Men lige nu har vi det rigtig, rigtig godt, fordi vi har arbejdet på et værk. Vi har arbejdet os hen imod i de sidste 5 år, og er ved at samle sig. Mm. Og der skal til at ske nogle rigtig, rigtig vilde ting. Så lige nu har jeg det rigtig, rigtig godt. Hvordan har I det egentlig under corona? Hvad er for nogle tanker, I har, hvis vi skal tage det? Jeg havde faktisk sagt til mig selv, at jeg vil ikke snakke om corona, for det gør alle. Ja, men det er også så har det en stor effekt på os alle, jamen, det har den der effekt med, at alting er sat på standby. Og tror jeg er ved at færdiggøre noget. Og alt det tiden bliver sat på standby. Vi har nogle release-datoer, vi har nogle planer. Det hele bliver bare sådan... Hvad gør vi nu? Skal vi lave det færdigt? Mm. Hvad gør vi? Så det har stresset rigtig meget mig, fordi jeg går befærdiget af nogle ting. Mm. Tror jeg har gravet ned i studiet siden september. Prøver at lave et album. Og det synes jeg, vi kommer ret godt frem til. Hvor tit arbejder man på musik? Hvis man er jer? Vi har det har alligevel taget noget tid, ikke? At lave. 100%. Og vi skal man også ud og hygge sig og have det sjovt for at kunne have noget at skrive om, eller hvad? Selvfølgelig. Det er sindssygt. Og det er derfor, at timingmæssigt er det allerbedste tidspunkt for os at udgive et album, fordi nu har vi haft de her 5 år løb på. Mm. Vi har lidt oplevet alt, hvad der er i musikbranchen, der er i livet, der er som at være fra... barn til voksen og sådan noget. Så nu har vi flere ting at skrive om. Mm. Vi har mærket oprigtig kærlighed, vi har mærket lykkelig kærlighed, vi har oplevet nogle meget personlige ting. Så det giver rigtig, rigtig, derfor givet rigtig god mening for os at gøre det nu i vores karriere. Vi har altid haft lyst til at lave et album. Det var sådan, jeg kan huske, at vi der i 2015, hvor vi sådan, vi skal lave et album. Mm. Og det var sådan... Nej, det skal vi ikke, fordi det kan så vi. Så kommer der det der engelske lort. Det må man slet ikke have med i sammenhængen. Nej, det var en EP, det var ikke et album. Men jeg tror også, det har taget sig tid, fordi man skal, vi har rigtig gerne, som mennesker, gerne vil vinde ligesom sådan folks tiltro til os. Fordi vi vil hele tiden godt bevise på, at vi kan jo godt finde ud af at lave musik. Vi vil ikke tage os useriøst mere. Nu vil vi godt vise, at vi godt kan finde ud af at lave god musik. Så det har vi også prøvet at tage os sammen til at gøre, og det har vi så gjort. Så nu, hvor vi har lytterne med, og de har forstået, hvordan hele vores sound er, de har forstået, at det her, det er seriøst. Vi har faktisk rent... Vi har noget inden for hjertet, vi godt vil ud med. Altså, jeg må være ærlig at sige... Så har vi følt, at det, så er det nu, vi kan lave det. Jeg må være ærlig at sige, du ved, mange gange bliver man blændet af ting, man bare tror er, som de er. Så man hører, du ved, og City Boys er sådan, ja, okay, det er de der unge drenge, du ved, whatever. Du ved, ikke? Og så sad man sammen og tænkte sådan... Lad mig lige lytte ordentligt til det, fordi, altså, og så, som sagt, jeg lyttede til det, og jeg var sådan, prøv at, det er jo sygt god musik, jo. Og jeg tror, det nye, I kommer til at lave, kommer til at blive vildt godt. Altså, på en eller anden måde kan jeg bare mærke det, når man tænker på at kigge lidt på, hvor I er på vej hen og sådan noget. Og det har været super fedt for mig, og ikke at være så, hvad hedder sådan noget, når man er forudindtaget omkring nogle ting.
Og men hvordan har I det egentlig med, at vil I ønske nogle gange, at jeres musik var til en ældre målgruppe? Altså, jeg ved godt, I har selvfølgelig folk, der er lidt ældre og lytter til det og sådan noget. Men bliver I nogle gange sådan lidt, puh, man, du, det er for meget det der med børn hele tiden og sådan noget. Du, altså, forstår I, hvor I vil have det, fordi I bliver ældre? Uden, jeg ved godt, det her spørgsmål det er rigtig farligt at label folkene, så jeg tænker, åh, pas nu på, hvad I svarer. Men svar lidt fra hjertet af, hvordan du har det omkring det, altså. Jamen altså... For nogle gange så står du og synger til små børn og kærlighedsmusik, og du, man har en ung målgruppe og sådan noget, og så samtidig render man rundt i byen, og... Men man skal også være sej nok til at være i den her målgruppe lige nu, ikke? Altså, når vi nu starter, og der føler jeg... Forstår du? Der føler jeg, at det musik, vi laver, er måske... Ja, det er fint. Taler måske til flest forskellige målgrupper. Der er ikke, det skal ikke være nogen tvivl om, at selvfølgelig har vi masser af unge fans. Vi taler til ungdommen. Vi er også selv unge. Præcis. Men folk vokser med det. Og vores movet til at gå til dansk har virkelig, virkelig ændret målgruppen fra før i tiden. Der var den sådan, okay, det er altså 12 til max 18. Men nu er det 18 til 25. Der er rigtig, rigtig mange voksne, der synes, det er sjovt nu, når vi spiller... for en fuldstændig fyldt telt i P3-teltet på Skanderborg, så er der lige så mange unge, flere unge, end der de der små piger der. Og det har jeg sat rigtig meget pris på, fordi så taler vi lige pludselig til mennesker, som men kan relatere, som ikke bare lytter til det, fordi de er fans. Og det er fedt jo. Og så er det også fordi, altså også en af grundene til det, det er netop fordi, at Thor og jeg, vi lytter til rigtig meget forskellig musik, som jeg lige sagde. Og vi lytter også rigtig meget rap også. Altså sådan, jeg tror også, folk undervurderer os på det punkt. Godt, at vi ikke har udgivet så meget af det, men vi laver rigtig meget af det, som ikke kommer ud. Og det tror jeg også har været med til at gøre, at vi har fået rigtig mange drenge med på det også, fordi vi har lavet helt fair. Ja, men også bare, du ser på i Danmark, for at kunne lytte til andre drenge, ikke? Når du er mand, og du skal lytte til andre drenge fra København, og du skal sådan bange det, og det, især hvis det er musik, der handler om, og jamen altså, det er jo musik, hvor man spiller lidt smart. Det. Så skal man kunne have noget at have det i. Og hvis du ikke har noget at have det i, hvis du render rundt og laver musik, om du laver damer, men hver gang jeg ser dig ude i byen, og står du over i hjørnet og ikke laver nogen, så kan jeg godt love dig for, så skal jeg ikke lytte til musikken. Men jo mere, at det føles autentisk, jo mere man føler sig lidt, fuck, det kunne da godt være måske, at jeg skulle holde min dame væk fra City Boys, så begynder man at tænke, sådan, okay, det der shit, det kan jeg godt fuck med, du ved, ikke? Og det er også derfor, jeg synes, det er nice, og det er derfor, jeg vil spørge jer om det, om I, hvordan I har det med det. Altså sådan, at, hvordan har I egentlig rent taktisk taget det move og sagt sådan, en ting er, hvad I selv vil. I vil selvfølgelig, det kan jeg forestille mig, gerne lave musik, som også er til en målgruppe, som er jeres egen alder, men også lidt ældre end det. Men hvordan har man sådan siddet og snakket om det taktisk, sådan og sagt, okay, hvordan skal vi gøre det her? Fordi en ting er, at man gerne vil det, men så er der også meget musikbusiness-taktik over nogle ting, uden at det skal lyde sådan... Du ved, altså. Men du ved, pladeselskaber kan tage sig af det der taktiske, du ved. Vi laver musikken. Når vi føler, det her, det kommer til at tale til unge om, så har vi gjort det, du ved. Helt færre, som vi lavede med Ice Kid, der var sådan, der kom vi lige fra, at du ved, vi har udgivet meget, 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 meget pop. Så kom den her, så kan jeg huske, jeg har aldrig fået så mange beskeder fra fyre, der var sådan noget, endelig mand, endelig hører jeg det, som jeg ved, du gerne vil lave. Ja. Og lige pludselig får du en feature fra fucking gaden, som jeg fucking kan tage noget andet ind også der. Og så har vi lavet Hygge Hver Dag med Top Gun. Så lavede vi Pool, som også er poppet, men stadig er sådan der, du ved. Så det er også vigtigt, at vi har den her musikalske diversitet, og folk er sådan der. Vi ved også godt, de har den. Fordi så gør det også, at så kan de høre Sima og være sådan, nå okay, og ikke behøve at hate på det, bare fordi det er kærlighedsmusik. Fordi hvis du også viser lidt bare af din egen musiksmag, så gør det også, at så behøver de ikke hate på det der at finde tilbage og de der popsange. Så lytter de det som en samlet pakke. Men det er kommet med tiden. Det er kommet naturligt, kan jeg høre på det hele. Det er ikke bare et eller andet, hvor man har siddet og tænkt på, men det kan ikke være dem, som bare bliver ved med at lave til de helt unge, vi skal også ud. Så det er kommet, helt naturligt med alderen, med følelsen og sådan noget. Præcis. Når man har så meget fritid, som I nogle gange har, ikke?
Hvad bruger I egentlig tiden på? Altså, er det Call of Duty, der rykker for tiden, eller hvad sker der? Jeg kigger på Anton. Lige for tiden, så er det faktisk fucking meget Warzone i Call of Duty. Men sådan, generelt er det meget, det skifter meget sådan, hver måned til måned. Sådan, så er der en måned, hvor vi bare slasker den, laver ikke en fløjt med skid, og så er der en måned, hvor vi bare står op klokken 6 hver morgen og bare har fucking travlt med alt muligt gøjl. Mm. Det skifter rigtig, rigtig meget. Men ellers er bare sådan standard, er meget sådan... Vi tager i studiet. Jeg kigger på læbefolkene derude, de griner, fordi de er sådan der, de er glade for den her tid, der er stresset. De elsker det der. Men jeg sætter sgu lige så meget pris på de der, hvor at man slapper af. Men det der kan være farligt nogle gange, det er, når der er det der tidspunkter, hvor at nu er der ikke en eller anden tur, nu er der ikke et eller andet album, der skal nu er der ikke. Og man, så har man abstinenser, så man sådan der, hvorfor sker der ikke noget, er ikke varm mere? Ja. Og så går der seriøst en uge, så er det bare bam, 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 bam. Så det, men det sjove det der med det der sjove med det der med at man ikke er varm og de følelser man har og sådan noget i sidste ende, ikke, så mange gange er de følelser noget man selv pådutter sig selv. Det. Fordi hvis du virkelig kigger ud, så føler folk stadig man er varm. Altså sådan, nogle gange så jeg har også et afsindigt tempo med mine projekter før corona kom. Mm. Jeg havde jo sagt at jeg skulle lave et projekt hver måned i 2020. Mm. Hver måned er en mand. Kom. Du ved, ikke? Og jeg havde allerede 6 af dem klar. Ja. Og så kom alt det der pis. Men lad os nu antage, at jeg ikke har lavet alle de der ting, så er det sådan lidt, det er kun din egen perception, altså sådan, at er du varm, eller er du ikke varm? Det er det, men det er også motivation jo. Ja, 100%. Altså, men det er... Jeg tror, det er vigtigt at have det sådan, men man skal også passe på mentalt med at gå op i sådan nogle værdier. Fordi det er jo ikke derfor, du laver, hvad du laver. Jeg laver jo ikke ting, hvad jeg laver, fordi jeg vil gerne være varm. Mm. Eller I laver heller ikke musik, fordi... Altså, I laver musik, fordi I godt kan lide det, og så håber I selvfølgelig på, at det kommer til at boome og du ved alle de her ting. Men musik til folk skal kunne høre det jo. Man skal lære at hvile sig selv, og man skal lære at ligesom at lade være med at sige det, folk gerne vil høre hele tiden, bare for at få et skulderklap, og være sådan der, ej, du skulle okay, du skulle sign up, bro. Bare sådan, man skal bare lave det, som man selv synes er nice, og så må de andre ting komme til en selv, i stedet for at man hele tiden skal gå ud og søge efter noget. Præcis. Jeg tror, at få andres folk accept på noget, som er sådan unreal. Bro, det er den fedeste følelse, også derfor, jeg har været her i mange år, tror jeg, altså sådan noget med, at på en eller anden måde, så kommer den der respekt automatisk, hvis man bare gør sin ting. Det ved jeg med mig selv, altså. Der var en, der spurgte mig her på Instagram i går, sådan, er I ikke bange for nogle gange, så I tænker nogle gange, om I altid vil være inde, du ved, eller seje, eller et eller andet, sådan lidt. Ja, det tror jeg, at alle stiller sig selv et eller andet spørgsmål, især når man, altså jeg er 31 nu, ikke? Altså skal jeg bare blive ved med at du ved, at lave alle de her ting, men så stopper jeg op og siger, bror her, jeg har været her næsten 10 år, ikke? Og det, jeg føler, at det er først nu, jeg lige har startet med alt, hvad jeg laver, ikke? Det der, bare se OG's som LOC, du ved, skal han stå og tænke nu, at bare fordi hans musik ikke bliver streamet på samme måde, at han er done? Nej, overhovedet ikke. Jamen altså, jeg tror 100%, at folk tænker de tanker, og man har de der, du ved, men det er jo ikke det, man skal gøre det op i, jo. Mm. Altså, fordi så har man måske... Det er ikke den følelse, man skal i hvert fald ende og sidde med, fordi så får man det dårligt med sig selv. Jamen, i princippet, så har du måske også bare nogle forkerte værdier, eller ikke forkerte, nogle dårlige værdier. Der er ikke nogen værdier, der er forkerte. Jo, det er der sikkert også. Jo, det er der. Men hvis man har gode værdier, så skal man nok komme langt med masser af ting, ikke? Og uden at rende rundt med stress og depression og angst og alt muligt, fordi at man finder ud af, hvad er det egentlig, der er vigtigt. Og når man finder ud af, hvad der er vigtigt, så har man det godt jo, fordi så begynder man... Især det, i de her coronatider, det er så sygt ved corona, bro, ikke? Fordi du... Alle sidder bare tænker. Prøv at tænke på de der table gal, dem stod, ikke? Som ikke kan komme på disco og stå op ved bordet og sådan noget. De har det hårdt, bro, man. Det er deres eneste liv, det handler om, det er at være ved bordet, jo. Lige pludselig, de kan ikke... Hvad skal de tage flot tøj på og sminke derhjemme og rende rundt i living room og altså, du... Og så lægge en velvet der på bordet og kigge på den. Jamen, det er på en eller anden måde, du ved... Så begynder de måske de der table girls, de begynder tænke, shit, men jeg skal have en mand, jeg skal tage mig sammen, jeg skal have et arbejde. Jamen altså, jeg siger til dig... Ingen diskrimination her, men det er bare... Nej, men jeg siger til dig, selvfølgelig har vi da været på klubben, og vi har hygget os. Det hører jo med, for helvede, til det her liv. Men jeg er selv nået på et punkt nu, hvor jeg ikke sætter altså, lige så meget sådan pris på en bytur. Jeg fryder mig så meget over de der mennesker, sådan der, totalt de der foamer mennesker, som er sådan, åh, min verden er gået ned, fordi jeg ikke kan komme på Superbjørn. Ja. Jeg bare sådan, gå hjem og slap af. Hvor er det nice. Find dig selv igen, altså. Ja, men det er jo meget iskoldt faktisk, når man tænker på den alder, I er. Fordi du ved, jeg kunne godt forestille mig måske, hvis jeg var jeres alder, og jeg godt kunne lide at gå i byen, og så når jeg tænkte, byen lukkede lige pludselig. Jeg ville tænke, det er trip, men ikke så meget på grund af det. Det er mere, det var sociale i det, og du ved det der med, at der skal ske noget. Men der er jo rart, når det er noget for alle, så er det sådan, så behøver det ikke være der. Hurtigt to, ikke? Er du klar? Ja. Hvad har du fundet ud under corona?
at verden ikke bare er... Vi kan ikke regne ud af alt. Vi kan ikke finde ud af alt. Og vi er heller ikke udødelige. Og vi er heller ikke udødelige. Præcis! Præcis! Hvad siger du, Anton? Jeg har fundet ud af, at man kan løbe en tur på strået, uden at nogen der kigger. Frisk. Det var en vibe. Det var en vibe. Bare løbe i København, uden der nogen mennesker. Big thing. Så har jeg fundet ud af at gå en tur alene, og ryge en cigaret eller to, med lidt musik i ørerne. Inden... Nyde nuet. Leve nuet, og der er ikke nogen mennesker. Og nyde nuet. Og man skal sætte pris på, hvad man har. Jeg har fundet ud af, at parkeringsvagten, de stopper sgu ikke. Ej, det var sgu lige til at sige. Der er fri parkering. Gør de ikke? De giver bare bøder derude af. Sygt. Selvom der er kriser og sådan noget. Jeg har hørt... Nå, jeg har det modsatte. Nå, okay, nej, jeg fik en. Nå, jeg har det modsatte. Faktisk fordi, ja, det er en anden side. Jeg hører togkontrollører er stået med arbejde. Jeg er kommet til et rigtig spændende punkt i podcasten. Mm. Noget, jeg faktisk ikke har gjort før i podcasten. Det? Okay. Det er at spille noget unreleased musik i en lille snippet. Nå, svedigt. Og det er Ringer i morgen. Lad os prøve noget. Nice. Hvad vil I sige om den sang? Det er fedt, at det er det her nummer, der bliver spillet, fordi at det er et anderledes nummer. Det er ikke så stor fede, jeg er blevet forelsket sang, eller spille smart sang. Det er faktisk mere en sang, hvor vi kigger lidt indad. Mm. Og skal jeg prøve noget sjovt? Ja. Skal jeg prøve at læse noget op? Mm. Ja. Tager den på sådan en rigtig radiostemme. Ja, lav en jørn lidt på den. Den her sang tog lidt fusen på os, efter vi har skrevet det hele. Den har et sving, vi ikke har prøvet at lave før. Alle kender følelsen omkring ikke at kunne overskue noget som helst. Vi kalder det en dårlig dag. Det har vi alle sammen i ny og næ. Nogle gange har man bare lyst til at være alene, slukke telefonen og fordøje sine downs. Sådan beskriver vi sangen, så man skal ikke tage det personligt. Det er blot en pause fra omverdenen, og man bedre igen på den anden side. Pum. Og det er 100% label, der har sagt, nu er der corona, nu skal den ud. Ej, den handler jo, som så sagde, se indad, og alle kan have en dårlig dag, og når man bare har lyst til at være alene, så skal man bare lige have en dag eller to, så man klæder alle igen. Til den sang skal bare ud hurtigst muligt, altså, når der får den. Det er sygt, den er ret til. Når musik er relaterbar til, hvad der sker omkring følelser og sådan noget, ikke, så boomer det. Det er sygt. Så det kan godt være, at det var en anden sang, der måske skulle ud før, og så kom corona. Så ja, vi skulle nævne corona i den. Skal vi lige spille den? Ja, lad os gøre den. Jeg har kun hørt den én gang, så... Den er også produceret official. Okay, så den er official. Hvor meget må vi høre af den? Et minut. Et minut. Vi kører et minut. Så. Okay, cool. Vi fyrer den af. Snipper det. Ringer i morgen. Står det? Vi snakker om rap før, ikke? Drengene. Mm. Drengene. Sig det, drengene. Sig det, drengene. Hvorfor siger Ice Kid egentlig, at han kender en pige i bagsevær? Det var fordi, det rimede. Var det bare derfor? Jamen, jeg har altid undret mig over, er der en eller anden, vi ikke kender til, som bor i bagsevær? Jeg har flækket og grin, fordi jeg er jo opvokset der. Ja. Så jeg var sådan der, what the fuck? Du var sådan der, hvorfor, bro? Er det nu, jeg kender? Det er sygt. Det var fucking sygt af alle steder. Nej, hvad hedder det? Rap? Hvad lytter I egentlig til af rap? Og hvad er jeres yndlingsrapper og sådan? Du ved, altså sådan... Anton er god til det der. Og lad os lige høre ham først. Jamen, altså sådan... Ikke misforstå mig, jeg er den sygeste Drake-fan. Sådan der. Altså Drake... Også her. Bro. Siden... Top 5. Siden 28. Altså, min første Drake-sang, jeg hørte, det var... I got money, I got women, I got girls and different flavors. Så prøv at begynde at høre den på YouTube. Drake har altid været... Det er mixtape-tiden, ikke? Jo. Ja. Drake har altid været et kæmpe, kæmpe idol for mig. Han er den vildeste. Ham lytter rigtig meget til. Og så selvfølgelig alt muligt andet rap. Men jeg kan ikke... Man kan... Hvis man hater på Drake, så har man det også Præcis. Det kan man bare ikke komme udenom. Jeg tripper rigtig meget over Jay Huss' nye album og Hamza fra Belgien. Har du hørt Hamza? Ja, ham der rapper på fransk. Det er fransk, ikke? Ja, jeg vil så gerne break ham i Danmark. Jeg føler, han er... Jeg har prøvet at booke ham. Han er for svedig. Det ved jeg. Har du det? Jeg snakker om det en gang, hvor jeg var sådan der, du skal tjekke ham ud. Ja. Så, jeg har prøvet at booke fransk rap mange gange, men det er rigtig svært. De vil have rigtig mange penge. Fordi det, der er sygt med fransk rap, ikke, det er, at de er så store i nogle fransktalende lande, ikke? De giver en fuck for at komme til Danmark og spille. Jeg prøvede at booke PNL. Det var umuligt. Det må være umuligt. De ville have 17.000 euro plus 7 bodyguards. Ja. Da de ikke var kendte. What the fuck?
det er meget koldt jo. Altså, nu står de og er de største i Frankrig. Der er ikke rigtig... Altså, sorry, det er bare lige en ting, som jeg vil fortælle jer. Du var sådan en ting med, at fransk rap bliver ikke rigtig... Der har jo været lidt her på det sidste og sådan noget, men jeg vil rigtig gerne have sådan noget derind. Jeg vil gerne have nogle af de der helt bangende franske rapper ind. Men det er som om, man ikke kan booke dem. Det er rigtig underligt. Jeg prøver stadig at arbejde på det, men du siger Hamza... Men det er sådan noget med Trey Gims. Det er sjovt. Ja, præcis. Ja, jeg kan præcis. Ja. Men... Han er fed, han er fed. Ja, ja. Men, det er Jay Hoss og Hamza, nævner du. Ja. Begge meget vibes. Ja. Hvilket er sjovt, fordi det siger meget om dig, synes jeg. Ja, men det... Er du typen, som normalt lytter til musik, og siger, okay, du lytter først til viben og beatet og sådan noget, før du måske begynder at lytte til lyrikken? Og der er ikke noget forkert her, fordi... Nej, jeg lytter rigtig meget på melodi, men også hvordan nummeret udspiller sig. Jeg synes jo også, Astroworld var et rigtig, rigtig, rigtig godt album, fordi jeg kan huske, da jeg var op, du ved, i studiet med Top Gun, vi var bare sådan, det her, det er for sygt. Han har nogle samples, han skruer musikken sammen på en helt sindssyg måde. Mm. Du ved... I turbussen, der har vi rigtig, rigtig mange diskussioner med vores DJ om sådan, du ved, der snakker vi altid, vi inddeler det altid op i, hvad er bedst? Du skal høre nogle af diskussionerne, vi har. Sådan, du ved, sådan, vi kan altid komme op og diskutere, om hvem er den bedste lyriske rapper nogensinde, så er det altid, du ved sådan, Nas, Jay-Z, du ved sådan, det har jeg kæmpe meget respekt for. Og så skal vi også altid diskutere om, hvem der er den fedeste artist og sådan noget. Den fedeste performer. Og det skal man altid, det skal man nogle gange sådan altid sådan inddele i hver deres ting, du ved. Der er nogle gange, hvor jeg bare sådan, okay, nu skal jeg bare høre det der. Nogle vibes. Altså, Jay Hosses nye ting er jo slet ikke noget, som sådan, han har lavet rigtig før. Ja, er det, men det er bare hele albumet bare vibes. Præcis. Ja. Og det er bare dejligt, du ved. Det er meget artistisk album. Det er det. Mm. Og det synes jeg, det kan jeg godt lide. Er det også noget, I har lavet på det nye album, sådan, hvor I har været sådan lidt, lad os ikke kun prøve at lave hits, fordi I har udgivet meget singleværk, som er jo meget populært i Spotify-verdenen. Mm. Det der med, at nå, men så var det EP, der var populært, og så lige pludselig var det sådan lidt, nu skal vi bare udgive singler, fordi det er det, pengene er. Vi har helt glemt at nævne Pop Smoke. Ja, yeah, rest in peace. Kæmpe rest in peace. Ja, han var fed. Og han var... Jeg kan rigtig, rigtig godt lide, når der kommer nogen og tager USA med røven. Altså, jeg havde virkelig glædet mig til den udvikling. Han var varm, bro. Du ved... Altså, folk var sådan der, bliver det DaBaby eller Pop Smoke, der bliver sådan de næste. DaBaby, må man bare sige, er bare en rigtig, rigtig dygtig rapper. Det bliver rigtig, rigtig stort. Men jeg tror virkelig, Pop Smoke var kommet med et eller andet. Der er blevet det der. Wow. Altså, han har taget 50 Cent til noget andet. I en af afsnittene. Ja. Så bliver han nødt til at spille det, fordi han er forvildt. Han var også bare original, ikke? Altså sådan, han stil dem. Han var en original. Nej, men uden tvivl. Alt original, det er altså fedt. Travis Scott's lyd på Astroworld, det var en ny lyd. Altså, det var sådan, du brugte det delay på vokalen helt sygt. Det var det, hvad der er sjovt, fordi at alle gode markerpar, ligesom Dwight York og Andy Cole, som to fodboldspillere for United, ikke? Som man altid snakker om, måske en af de bedste duoer i fodbold, ikke? Og så er der Druks og Flam fra fodboldprogrammet til i dag. Du er jo Atletico-fan, jo. Ja, det er i hvert fald. Og Liverpool, de røg bare hurtigt ud, du. Prøv man, jeg er Liverpool-fan. Ja, men jeg lovede det jo alle Liverpool-fans, at de skal ikke glæde til at møde Atletico, men det er en anden side af sagen. Det jeg prøver at sige, det er, at nu når jeg sidder og interviewer i rimelig lang tid, så føler jeg sådan lidt ud af, at alle gode markerpar har altid mange forskelligheder, og man sådan... Jeg føler viben på jer, ikke? Det er sådan her, at Anton er ham der, du ved, musiknørden virkelig, der går ind i dybden på mange ting, og sådan virkelig undersøger det rigtig meget og sådan noget. Og du er vibe-mand, du er følelsesmand, du ved, lyrics, og du ved, skriver, og alt det. Der er sådan der, den her vibe omkring jer, som jeg tror, hvis I var ens, så tror jeg, at det ville være whack, det I lavede. Men fordi I er så forskellige, og er det ikke svært nogle gange for folk at finde ud af, at I er så forskellige, fordi I er jo City Boys, jo. Du har fattet den. Jeg kalder os for Phineas og Ferb. Ja, altså, mærke nu, når jeg har snakket med, at jeg har aldrig haft en lang samtale med, at det er altid sådan noget i byen. Og så du ved, ikke? Jeg tror, det er rigtig vigtigt for bands og makkerpar, at have forskellige sider, fordi så bliver det der helt kæmpe høje niveau, man kan komme op på. Præcis. Og det skinner igennem for City Boys, men jeg vil jo lyve, hvis ikke... Så det er jo ikke den almene dansker, som kan kende forskel på os, du ved. Der tog mig lang tid, før jeg fandt ud af, hvem forskellen var på Nick og Jay, du ved. Er de ikke bare den samme? Men man har jo fundet ud af med tiden, ham der, han er mere drømmende, den anden han er mere sådan rapper på en måde. Yeah. Du ved, og det håber jeg skinner igennem på det nye album.
Fordi det er vigtigt at vise diversiteten. Det er vigtigt. Jeg vil rigtig gerne snakke om det nye album, guys. Ja, det er. Men inden det, grunden til, at jeg vil snakke om rap, det er, fordi jeg skal bare spille det rap-nummer. Nå, hvad har du? Fordi der er ingen podcast, ikke også, i rejsen, som ikke har et rap-nummer. Jeg har et UK-nummer af en rapper, der hedder Slim. Sammen med M. Honcho. Ham kender I sikkert. M. Honcho kender I. Slim ved jeg ikke. Det er fra et album, der hedder Still Working. Og hvis jeg ikke er helt forkert på den, så tror jeg faktisk, at sådan nogen som Benny James og sådan noget, er ret gode venner med ham, der er Slim. Ja, sikkert. Jeg så for lang tid, så lærte han ham op, så var jeg sådan lidt, okay, shit, hvem er det? Og så tænker jeg ikke mere over det, og nu... Han lyder som en mere sporty version af Fredo, hvis I kender Fredo. Ja. Sygt, lad os høre det. Skal vi høre den? Mm. Klar til den? Mm. Den hedder In My Bag, Feed M. Honcho. Jeez. Altså, big vibes. Ja, det var big vibes. Det var det der, ikke? Det var rejsen. Hvornår kom det ud? Jeg ved det faktisk ikke særlig lang tid siden, men... Svede? Det er også bare der, hvor man kan se, at M. Honcho faktisk er en rigtig god rapper. Mm. Meget med M. Honcho, det er det der med lyden og den der vibe, han giver og sådan noget, men der er mange, der faktisk ikke ved, han er faktisk fucking syg til at rap. Altså, nogle af de der fucking linjer, han lægger den der med Chanel og Three Stripes. Mm. Altså, han er altså også god til at lave melodier. Det er det, jeg mener. Det er det, folk mest kender ham for, ikke? Jo, han har jo et show, jo, men det er bare blevet aflyst. Det er totalt irriterende, mand. Ja. Og det er altså også noget, jeg bliver nødt til at sige her. Altså sådan, apropos melodier, føler jeg noget af... Det er det allervigtigste i en sang, sådan straight up. Ja, for det er feelings, ikke? Det er feelings, det der skaber det hele. Der kornene, melodierne, ja, teksten, det kan være prikken over i'et, det kan være det, der lige gør det sidste touch der. Men du se, hvor jeg kommer for rap, ikke? I know. Og selvfølgelig, du kan ikke lytte til en a cappella uden musik og sådan noget, men for mig, jeg synes, det er så ærgerligt, ikke, at vi i Danmark ikke går lige stikket dybere, når det kommer til lyrik rap, ikke? Fuldstændig. En ting er, hvad der bliver produceret. Selvfølgelig, der er nogle få, der fucking er benhårde til det og gør deres ting, men det er som om, at hvordan skal jeg forklare det? At jeg bliver bare super glad for at se, at Dave kan sælge for eksempel store vægger ud. Det er fucking nice. Fordi Daves musik er totalt meget lyrics. Mm. Og virkelig dybt og underligt. Så står han og spiller klaver i 8 minutter på sit album, hvor han bare snakker om et eller andet forhold med hans kæreste. Det er så fedt, han har fået det der gennembrud. Det er... Og det synes det jeg bare... Det fortæller lidt. Bro, det fortæller ikke bare lidt. Det fortæller, synes jeg, rigtig meget, at der er den her halvdelen af folk, som bare lytter til noget og ikke gider undersøge noget, som bare consumer det ind og tænker, okay, jeg er bare en af dem der, det var bandwagon. Og så er der den anden halvdelen af folk, som virkelig sådan der sætter sig ned og siger, okay, jeg vil gerne stå for det her, jeg kan godt lide det her, jeg vil gerne undersøge det her, jeg vil gerne lytte til det her. Og det er bare fedt at komme til sådan nogle koncerter. Du ved, at det kan jeg også forestille mig, har I ikke selv siddet og tænkt nogle gange over, at prøv at jeg vil fandme også gerne lave noget musik, som jeg gerne vil lave, som jeg er ligeglad om folk kan lide, men jeg håber, de vil kunne lide det, fordi jeg får den der anderledes respekt. Forstår I, hvor jeg vil hen? Ja, selvfølgelig har vi det den tanke. Vi laver også musik hver for sig, for tror jeg heller ikke enes hele tiden. Mm. Vi sidder med vores egne tanker og dykker ned i nogle ting og prøver at lave noget, som overhovedet ikke lyder som, når tror jeg er sammen som gruppen City Boys. Mm. Der har vi jo også en lyd sammen, ikke? Skal tænke, det City Boys er jo en ting, og man... Det er meget ofte og nemmest, og du ved, at skrive noget om kærlighed, og noget af det, folk forventer, og sådan noget. Det er lige pludselig lidt mærkeligt at gøre det super personligt, ligesom at Dave laver 8 minutter på et klaver, og bare lige pludselig, fordi for den almindelige lytter, vil det være super skizofren at gøre det, når man lige, du ved, har sådan sunget om noget, der er helt fair. Men det gemmer man jo så til sig selv, og går ind i sine indre tanker og sådan noget. Noget, der er ret sjovt ved det album, det er også, at tror jeg, vi har skrevet sangen sammen i næsten 5 år, og vi har altid været sådan, at vi skal lave den næste bang, og sådan, vi skal lave den næste single, det skal lyde. Så nu er vi blevet så gode til at lave single-agtige sangen, så næsten alle tracksene på det album, det er bare sådan singler, sådan potentiale. Vi er dårlige til at gå ned sådan, og lave noget, der sådan er noget lidt anderledes, end hvad man regner med at komme med for City Boys. Men det er jo kun fedt, hvis man kan have et album, hvor alle potentielt kunne være en singler. Det er sådan et nice problem på en sjov måde. Har I noget rap shit på albumet? Vi noget, der minder lidt om det. Har noget, som er... Der var en sang, men jeg vil jo ikke afsløre for meget, men der er en sang, hvor at vi også har en feature på, som vi glæder os til at præsentere for hele folket, som er lidt mere det der, men jeg vil ikke sige, der er noget, der er full-blown
rap, men det kan stadig nå at ske, fordi slutfasen, det er jo der, hvor de magiske numre kommer jo. Okay. Men og, noget, jeg tænkte over, sådan, at det skal være med features, der kommer lidt det her med Ice Kid, du ved, og så kommer der måske et eller andet på det nye album, som også er måske, altså sådan, er det noget, jeg tænkte, åh, vi vil gerne lige lave det lidt mere, lidt mere gade, eller hvad vi man også, siger. Vi har også taget en ny ung rapper med, som ikke kan sige, hvem er, men ham synes vi er rigtig, rigtig fed, som har været i gamet i, du ved ikke, et års tid, eller sådan noget, lidt over. Mm. Så vi er sådan der, han er for svedig, hvis vi kunne være på en eller anden måde med til at breake. Så han er med på en af numrene. Okay. Men, og så kommer jeg i tanke om noget. Ja. Jeg står på Vesterbro til Distortion. Til en af de sygeste scener, jeg nogensinde har holdt. Jeg ved ikke, om I kan huske, at hele line-uppet for den Distortion-scene, der hed Street Smatters på Sønder Boulevard, var hemmelig. Den blev aldrig offentliggjort. Er det rigtigt? Men prøv at høre, det er det, jeg siger, at nogle gange så har jeg lavet ting, som folk ikke forstår, hvor syg var. Forestil dig, at du går ud og laver en koncert. Du har så mange nosser, at du på intet tidspunkt fortæller, hvem der skal optræde. Jeg lavede en distortion, hvor jeg ikke fortalte nogen. Jeg var der. Du kan ikke fortælle mig, at der ikke var offentliggjort. Der var ikke nogen, der blev offentliggjort, der skulle optræde. Bro, det var sådan noget, på dagen stod du, og så tænkte du, okay, hvem er den næste, der går på? Hvem er den næste, der går på? Hvem er den næste, der går på? Det er rigtig, rigtig sindssygt. Jeg fandt mig, seriøst, i orkanens udbrud. Altså, fortæl lige om den der movie, fordi du er hvad, 15 år? Jeg er 16 år gammel, og har lige spillet distortion første gang. Hvor at, du ved, på politikens scene, ikke? Ja, hvor vi havde fået ud, Waka Flocka skulle være backstage og Red Jones. Okay. Jeg var lige ved at flække med ham. At det skulle være polititilhold, fordi det var sådan første gang City Boys spiller distortion, det blev helt det der. Og sådan noget, det var sindssygt. Og i stedet for bare sådan, at jeg havde været klog og taget hjem, og sådan bare lige slappet af, så var bare sådan, prøv, nu skal jeg bare ud og fyre den af. Så skal Tor have noget Tor-tid. Og jeg gik sammen med Emil Goll, forsanger for Scarlett. For Scarlett, ja, ja. Hvor han var sådan der, prøv, vi skal egentlig også spille vores nye nummer med Fabian Mazur på... Det er rigtigt. På drug-scenen, så var sådan, okay, ved du hvad, så er vi derovre og ser, hvad der sker. Bro, så kommer jeg ind til... Altså, jeg ved ikke, hvad det her var, men det var en galenstalt. Street Smatters. Det var sindssygt. Og sådan, jeg var sådan, okay, føler jeg mig sådan... tilpas her, og sådan noget der, det grineren. Mm-hmm. Og du var helt forvirret, bro. Du var helt forvirret. Du vidste ikke engang selv, tror jeg, hvem det var, der skulle spille. Det var det sygeste, det der. Altså, du skal forstå en ting, ikke? Jeg er jo både host, ham, der skal sørge for tingene, ham, der skal sørge for tidsplanen, ham, der har og lavet... Og folk, der var sådan... Jeg havde alle hatte på. Du kom nu, kan ikke komme bag om, du ved, jeg var bare sådan... Ved du godt, vi gav op. Vi havde jo ikke nogen backstage, vi sagde bare, fuck det hele. Men hvad siger du så? Så du går derover, du er pisse ung, du kommer over, der er alle chakaler fra alle byer, fra alle neighborhoods, samlet på samme sted. Og så skal Scarlett Pleasure optræde med Fabian Mazur til noget, der hedder Street Smatters. Til aller sidst. Det var, altså, det var en verden, det var de sidste, det var en der verden optræde. Jeg kom ind i der. Og en ting var, at jeg kendte nogle af rammerne, der var der igennem, du ved, byen og sådan noget der. Det var grinerne og sådan noget, men det var, jeg følte mig også lidt som en lillebror til dem, så det var sådan lidt... okay, det er lidt ung, du er her, fordi det her, det stikker af. Og så var sådan, så var Scarlett-drengene sådan, prøv, nu går du med op på scenen. Og så endte jeg med at stå deroppe med Emil der, og Fabian kendte jeg lidt, fordi han havde studiet samme sted, hvor vi lavede meget musik. Mm. Jeg var sådan, det her, det er hjernet, det her er, hvad distortion er. Det er grunden til, at det har været så hyped så lang tid. Det er på grund af den her gadekultur, der er om at komme. Mm. Og det der, bro, jeg kan huske, før den her moshpit rigtige ting, der var i gang, så var det der. Det var der. Kan du huske, folk hvad jeg gjorde? Ud. Du hoppede selv ud, gjorde du ikke? Jeg hoppede. Hvem var det? Det fordi, jeg havde set Tory Lanez. Det var dig, der hoppede ud, ja. Han havde lavet sådan noget, hvor han stod op på skuldrene af publikum. Og så blev han hed op og så i store vægge. Var det ja, du set, ja, ja, det var jeg det i hvert fald. Så tænkte jeg, det skal jeg også gøre. Det gik viralt, det klip. Så ikke nok med det, så havde vi smidt konfetti over det hele, og vi har lavet grøn røg over det hele. Vi har lavet alle mulige ting. Vi har også fået folk til at tænde, hvad hedder sådan nogle... ligesom til fodbold, hvad det hedder. Romalys. Ja. Vi havde sagt, at det skulle være den vildeste finale, men fordi det havde været så meget hård rap og alt det der, ikke, så sagde vi, at vi skal slutte af blødt, og det skal handle om kærlighed. Mm. Det var derfor, vi lavede ligesom det der. Jeg kan huske, der er en video og billede, hvor du faktisk hopper rundt op på scenen. Bro, jeg tror, jeg kan finde det frem, hvis jeg bare lige bladrer ned. Det var sindssygt, det der. Og det var også sådan lidt sjovt, fordi man var sådan... Scarlett var ikke helt oppe endnu der, til den der, hvor at man var sådan... Hvis du kommer på en distortion-scene, hvor der kun er folk fra gaden... Mm.
så ville det jo måske være lidt mærkeligt, at Scarlett kom. Men alligevel, så blev det bare sådan en... Folk havde festet så sindssygt, så folk var bare sådan glade over, det blev sådan... Skulle lige have en insider? Ja. Jeg var måske også en af de første i Danmark, der skrev om Scarlett. Ja. Og Lucas Graham. Jamen, og det nogle er, af de der... Det er en rigtig god insider at have, fordi Scarlett-dreng er en meget sådan... Jeg elsker Scarlett Pleasures musik. Min point er bare, grund til, at jeg alligevel sige det for at spille smart, det var bare fordi, at alle tror, jeg altid har kun styr på rap. Mm. Og når man tænker på nogle kæmpe navne, som noget musik, der blev sendt til mig, var sådan lidt, det synes jeg er fedt, og nogle andre medier, som måske ikke lige frem var. Jeg tror faktisk, at Scarlett Pleasures første musikvideo blev premieret på DDS-bloggen. Er det rigtigt? Ja. Sygt. Så det er nogle gode drenger, de skulle bare optræde. Skal lige høre, hvem der optrådte den dag? Ja. Det her, det er altså 4 år siden. Er du klar? Og fortæl mig, hvor mange af dem, ikke du behøver at fortælle mig, bare tænk over, hvor mange af dem, der boomer. Arty Arty. Emil Kruse, Jamie Kamara, Felix De Luca, Lov Siva, Unge Farai, G. Dixon, Amro, Outlandish, Klumpen, Raske Penge, DC, Slyman og Livet og BFL, Cannibal Records med J-Mix, Ice Kid og Hakim, kom. Casey, Scarlett Pleasure, Bonkers fra UK, Paris Zifra, altså... Og vil du høre noget sygt? Du kan ikke lave det lineup nu. Det der, du kan det, ikke kan lave det lineup nu. Det er gratis, det her. Ja, du kan ikke lave det lineup nu. Bro, altså vi snakker... Det, jeg synes, der er ærgerligt, ikke? Men til gengæld har jeg kæmpe respekt for det. Det her, det kunne kun ske i den tid. Ja, men der... Det fordi var også... det var sådan... Alle var bare omkring det her. Jo, vi skal bare lave et eller andet vildt, og det er kultur, og vi skal bare op og fyre den af, og det står sådan noget. Læg mærke til de sidste 2 år... hvor få kæmpe store artister, ja, der har optrådt til Distortion. Det er meget en blød... Jeg har jo boykottet Distortion. Jamen, det blev sådan, altså, sådan... Det så jeg godt, det kan jeg godt huske. Jeg har boykottet... Lad mig sige det, hvordan det er. Jeg har boykottet Distortion. Jeg gider ikke at lave noget til Distortion. Jeg skal ikke være ham, som sidder og bruger blod, sved og tårer til at lave noget, som ikke bliver anerkendt, og ikke, og plus ham ejeren der. Jeg har det sådan lidt kontroversielt med hans, ja, udtalelser og sådan noget. Men jeg kan godt finde på at gå rundt til Distortion. Jeg kan godt finde på at gå ud og hygge. Eller jeg skal bare ikke være med til ligesom... Jeg skal bare ikke arrangere eller noget. Det er lige pludselig blevet... Det er lige pludselig blevet sådan... Jeg kan poppe pop ind og være en host en dag. Måske lige hurtigt, bare bam, bam, men det er ikke, fordi jeg skal ud og... Ja. Det er blevet mere sådan en festival nu, hvor folk breaker deres ting. Ja. Ser det mere som sådan, hvor dengang, der så man, du ved, sådan nogle der artister. Bro. Vi spillede på den der Arch Puma-scene sidste år, hvor, ja, det hele sejlede os bare. Du ved, vi blev nødt til at være surprise, fordi, du ved, det var det der. Men så kan jeg huske, da vi kommer derind, det er jo betalingsrådhuspladsen, ikke? Det var bare ikke rigtigt Distortion. Jeg har forbundet det med nogen. Det synes jeg heller ikke. Altså, jeg synes ikke, at deres line-ups og alle de der ting var meget imponeret over. Men du tænker på, mange af de der, de havde budget til line-ups. Jeg havde 0 kroner til alle mine lineups. Og der synes jeg, det er virkelig... Du får den! Du får den! Den får, det er godt gået. Ej, men bro, jeg var der. Jeg var i kanens øje. Jeg savner det lidt, faktisk. Men det er fucking grinerne at tænke på. Det var fordi, jeg fik sådan... Jeg var helt varm, bro. Jeg fik et glimt af, ikke også, da vi så og snakke, at lige pludselig er du der bare. Så jeg fik en glimt af det der grønne røg og alt det der. Der er sådan et billede af det også. Donnes var der også, alle var der. Fuck, guys, mand. Prøv at høre. Problemet er, jeg skulle til at spille et nummer, men det kan jeg faktisk ikke, fordi det skal være det sidste nummer, jeg spiller. Og det vil sige, der er også en lille historie forbundet med den hurtigt, ikke? Men den kommer først bagefter. Guys, okay, jeg vil rigtig gerne vide, ikke også? Nu snakker vi lidt udenom, men det gør vi i rejsen. I rejsen snakker vi om alt muligt. Selvfølgelig. I snakker, vi snakker, jeg snakker, du ved, om alt muligt. Men nu er vi kommet til noget rigtig vigtigt. I kommer ud med et album. I arbejder rigtig lang tid på det. Hvad vil I sige, det her album står for? Hvad siger du, Anton? Hvad står det for? Hvad er det for nogle vibes? Du behøver ikke at forklare det direkte, du kan sige det, men alle mulige forskellige ord og tanker og sådan noget. Det var... Album er meget melodipræget. Det er meget sådan... Melodierne i sangene skaber ligesom nogle ord op i ens eget hoved, som man godt selv kan omformulere. Der er ikke noget konkret budskab i albumet. Det er, som du selv siger, bare vibes. Det er det, som vi står for. Det handler om... simpelhed. Det handler om at samle mennesker. Det føler det her album gør, fordi det er meget lige til vores musik. Men det er også anderledes. Der er ikke nogen, der laver det musik, som vi gør i Danmark, på samme måde, som vi gør det. Vi laver det bedste meget musik i Danmark. Amerikaniseret. Og boysificeret. Og boysificeret, selvfølgelig. Det. Og så tror jeg også, det er soundtracket til ungdommen. Vi prøver ikke et eller andet fuldstændig kontroversielt. Vi gør det, vi bedste.
Vi prøver at samle folk til festen. Så synes jeg faktisk, at vi kommer lidt mere ind på nogle ting, vi ikke har kommet ind på før, med nogle personlige ting. Mm. Og det tror jeg vil være rigtig rart for lytteren også lige at komme lidt mere under huden. Men selvfølgelig gør vi også det, vi er bedst til, at lave en cocktail af gode minder, gode mennesker, festen, den dejlige dame. Klubben bliver der ikke snakket så meget om, fordi det er lidt for overfladisk, men vi vil hellere snakke om kærlighed og følelser. Mm. Men her der er det sådan ægte kærlighedsfølelser. Mm. Det er ikke bare et eller andet, det er, kommer direkte fra hjertet af. Mm. Et mere ærligt og City Boys album, men stadig holder sig til det, der det altid har været. Og så det lyder godt sådan. Mm. Det er mixet. Yeah. Fucking hjernedød. Ham Jeppe der for official er hjernedød til at mixe. Han mixer det selv. Lyden er mastereret op i Stockholm. Vokalerne er, du kan sagtens sige det til mig igen, det er Danmarks bedste vokaler. Ikke vores vokaler, men den måde, det er indspillet på. Mm. Det kan du sige til alle herfra op til månen. Yeah. Det er Danmarks bedste vokalproducering, der er på den plade. Come on. Nogensinde. Det er højt niveau. Det er et kæmpe højt niveau. Og så er det bare fucking... det er vibes-musik, altså. Om det streamer eller ej. Hvad har inspireret jer? Os selv, mand. Hvad har inspireret jer til det her album? Jeg tror, det har været en blanding af helt fra ja, fra rap til fucking popmusik, altså Fast Love med George Michael og sådan noget der. Vi har haft alt muligt op at vende. Gamle Michael Jackson-sange, Paul McCartney. Det er ret sådan danstoppet også på den her måde. Altså, nu lavede vi vores første single i år, det kom som chok, som jo for danseorkester og sådan. Ja. Så der er mange af de danstoppede ting, som vi godt kan lide, som vi også har fået med på pladen, som vi bliver ret meget inspireret. Hvad med det musikalske inspirationer? Hvad med dagligdags inspirationer og livsinspirationer? Altså sådan, jeg kan høre lidt, at der jamen, kommer der lidt kærester på. Jamen, der, lidt jamen, som sagt, så på det tekstmæssige, der er det, at det kommer direkte fra hjertet af, hvor vi står lige nu. Og selvfølgelig handler det meget om følelser, men der er også en sang, der handler om at tænke længere end det, sådan, hvis jeg mister min dame, hvad gør man så? Og sådan noget der. Så det handler om hvad der sker inde i hovedet lige nu. Mm. Er der også noget familie? Der er noget familiesang. Familie. Der er noget meget, meget nært familie. Men det synes jeg, at folk skal lytte til på albumet. Ja. Drengene, kan I fortælle flere ting om albumet? Tror I får nye slags lytter? Altså, jeg har det sådan... Jeg tror, vi kommer, til at bange det. Så der har I en ny slags lytter. Jeg tror godt, der kan komme sådan nogle Post Malone-fans med. Ja. Vi har sådan nummer, der er sådan et Post Malone-agtigt. Jeg tror godt, vi kan få sådan nogle af de der sådan hvide drenge. Der laver du en rigtig banal der, Benjamin, som bare siger, at alle får spillet dum. Ved du det? Jeg tror også bare, at det kommer til at holde fast i de nye, vi har fået. Fordi de nye, vi har fået igennem de seneste par år, det tror jeg ret meget er på baggrund af det musik, den lyd, vi har på den her plade her. Mm. Det tror jeg, det vil sidde fast i. Noget, der inspirerer mig rigtig meget til albumet, er jo, i hvert fald med, altså mig selv, meget sådan Nick & Jay's gamle musik. Sådan, okay. Den måde, de skrev på, var ret sådan en til en, sådan om, okay, lad os prøve at skrive om en situation. Ja. Lad os prøve at sætte billeder på situationen. Præcis. Så prøv at forklare, okay, hvordan sidder vi i det der rum lige nu? Mm. Okay, der er en håndsprit der. Mm. Det er eller sådan, så man beskriver de billeder, som man ser, fordi så det fanger folk mere, og så har de lidt ved at komme ind i vores univers. Mm. Jeg synes, du skulle lytte til en rapper, der hedder Dom Kennedy, ikke? Når jeg sender jeg kender ham, fordi han er der ikke. Han skriver ikke sådan rigtigt, men nogle af hans gamle ting. Jeg skal prøve at sende det til jer, fordi han skriver på sådan en rigtig underlig måde, sådan, hvor han skriver faktisk præcis som du siger det. Jeg har slet ikke tænkt over, at det minder om Nick & Jay faktisk. Mm. Men det er vildt. Men det er jo ligesom altså 21 år, altså sådan de kører ned, og sådan de sætter helt som billeder af PRG-streng, et eller andet bikini. Det var sådan noget, jeg ville have frem. Mm. Det har gjort rigtig meget, sådan i hvert fald gjort min skriveevne bedre til hvordan. Sådan, okay, hvordan fanger vi folk mere på den måde? Jeg vil godt, hvordan at de skal forstå, hvordan har I egentlig arbejdet anderledes på det her album? Jeg vil gerne forstå, hvad er den store forskel på det her album, der kommer, og de andre ting, I har lavet og sådan noget? Altså. Det er, at det er sådan, for første gang, vi er gået i dybden med et projekt. Mm. Det har ikke været sådan fra producer til producer, hvor det har handlet om at lave den store fede single. Det er, at man kommer, at man laver et værk, og man ikke behøver være sådan her, åh nej, nu skal vi lave den næste single. Mm. Nu skal vi bare lave noget, der er fedt.
Man skal bare lave noget, der lyder godt. Mm. Og når man får den ro i sindet, så kommer der lige pludselig bare nogle gode sange ud af det. Og nogle sange, hvor du var sådan, okay, den troede jeg ikke, vi havde i os, men vi lavede den, fordi vi slappede mere af i det. Og så bliver det lige pludselig det, som kan gøre, det bliver en single. Og nu, fordi du ikke havde et eller andet... Nej, nice. Er det ikke en dejlig følelse? Fucking dejlig følelse. Jo, og nu er vi endelig haft tiden til ligesom at aftale, tror jeg, okay, vi vil gerne have en guitarsang med sådan en ballade, vi vil godt have en, som er sådan lidt mere Kanye-agtig nede på klaveret, nogle lidt spacey-akkorder, vi vil godt have to bangers, vi vil godt have en til stripklubben, vi vil godt... Så det er sådan, hvorfor, så vi I sælger den godt, man. At opbygge det på den måde. Jeg tror, det bro, I sælger, lad mig sige det sådan, at I sælger den godt. Ja, så jeg sidder sådan her. Det er rigtig irriterende, for normalt er jeg den største skeptiker, ikke? Og jeg skulle sgu være ærlig at sige, at jeg føler allerede, at jeg godt kan lide albumet, før jeg har hørt det. Det, er sådan det skal lidt, du passe på med. Ja, jeg ved det godt, man. Så bliver man okay, forventningerne lave, så kan det til at blive gode. Tænk, hvis vi lavede en party next door 3, ikke? Nej, det er umuligt. Så dårligt er det, at det er til alle lytterne, der stadig måske lytter med. Vi har jo fundet ud af, at folk lytter faktisk rigtig meget med til enden på den her podcast, selvom de er rigtig lange. Så får de lige det rejse, jo. De deler det op i sådan tre bidder, ikke? Når de skal på vej et sted hen, når de skal tilbage igen, og så når de måske skal på vej et nyt sted hen, så har de sådan en halv time, cirka 20 hver gang, ikke? Jeg håber, at dem, som lytter til den slags musik, jeg normalt lytter til, og har fulgt mig i lang tid, vil åbne deres horisont lidt op og prøve at lytte til City Boys, i stedet for at være forudindtaget. Der er faktisk rigtig meget god musik. Det, jeg godt kan lide ved deres musik, det er, at det giver mig ungdomlighed, det giver mig glæde, det giver mig energi, masser af kærlighed og... sjov nok, den der sang med Ice Kid, var faktisk damen, der spillede den rigtig meget for mig op i mit hoved, hvor jeg var sådan, okay, den er god. så håber jeg, at alle dem, der lytter med på rejsen, at de er blevet inspireret til en anden slags afsnit, end jeg nogensinde har lavet før. En anden genre, en anden vibe, en anden alder. Og så håber jeg, at I går ind og giver den en lille anmeldelse derinde. Man kan lave en anmeldelse. Vi har kun 5 stjerner, så der er 1 stjerne, som... Jeg er bare en hater. Ellers er der kun... Ellers er der kun 5 ud af 5. Gå ind og anmeld. Daniel, jeg vil også lige sige til dig, at vi... Altså, sådan, tror jeg sætter også pris på, når sådan nogen som dig... Du har jo lavet sådan ret mange kendte mennesker interviews. Ja, ja. At du gider give os en chance for at komme ind, og så ligesom sådan... Udover, vi selvfølgelig laver lidt hiphop. Du er meget hiphoppet. At vi også skal komme ind og give vores... take på, hvad vi føler omkring det, fordi det er også vigtigt for os. Sådan, vi laver ikke kun det, som du hører. Det er også vigtigt for os at sige, sådan, vi er på forskellige platformer. Sådan. Jamen, jeg synes, der er, du tænker på, jeg er blevet spurgt om at lave podcast og radio i rigtig mange år. Mm. Det er sådan en ting, som bare tjekkede ind i min inbox hele tiden. Mm. Og alle troede, at jeg skulle til at lave podcast. Der, jeg lavede jo den her offentliggørelse, rejsen kom, og den blev taget for sindssyg mod. Helt vildt. Altså, vi snakker... Det er sådan noget 1.500 likes, kommentardelinger, over 500 delinger, alt muligt, og sådan noget stats på det. Jeg var sådan, wow, der har aldrig lavet, jeg har aldrig offentliggjort noget, som, hvor jeg har fået så meget støtte på den måde. Mm. Ikke? Og så troede alle, jeg bare ville lave Breakfast Club, eller sådan en rap podcast, og den skulle være med rap kun, og så var sådan, her, vi har haft alverdens mennesker ind, og folk skriver, ved du hvad, jeg er så glad for, at du har taget alt fra filminstruktør til blogger til dit til datter. Det er super fedt. Fordi jeg tror sådan lidt, podcasten er lavet med musik selvfølgelig, i hovedfokus, for det er det, jeg kommer fra. Men at vi skal ud og ramme de her inspirerende historier, og finde ud af, hvordan har den her rejse været, og være med til at inspirere alle mulige unge mennesker, også ældre mennesker, som også lytter til den. Til Chase, jeg mødte en, der var sådan 45, der sagde, bror, jeg elsker den der. Jeg var sådan, what the fuck? Til ligesom at huske, at lige meget hvad man laver, og hvad man går igennem, så er det bare en del af ens liv. Fuck det, man går videre. Det er lige meget, om man fejler og lader alt muligt bullshit, fordi at, prøv, vi kommer alle sammen til at gå igennem alle mulige ting, men så længe man kan kigge sig selv i øjnene og sige, ved du hvad, jeg har lavet sgu en fejl, fuck det, ellers kom videre. Ja. Det synes jeg er et rigtig vigtigt budskab. Så hvis I stadig lytter med, jeg håber, jeg har nydt det her samtale, vi har haft med boysene. Jeg har i hvert fald fået total optur på over jer, fordi at, jeg har lært jer meget bedre at kende på den her samtale, i stedet for i byen med... Og så hurtigt videre, ikke? Kæmpe, kæmpe interview, og kæmpe cadeau til, at du stiller nogle relevante spørgsmål, som er anderledes i forhold til alle de andre interviewer, vi egentlig nogensinde har haft et interview med. Det sætter jeg virkelig meget pris på. Det var fornøjelse. Og det, selvfølgelig er det musikken, der er hovedemnet, men der er også, vi er også kommet ind under nogle andre emner. Det er bare fedt. Og skal vi være enige i at sige, at I har glemt der kamera, ikke? Det var fucking lige før, altså. Det er rigtigt.
Jeg har noget, der hedder, at når jeg interviewer folk, så er vi så meget inde i en samtale, at de ikke glemmer kameraet. Der vil også sætte af, der går 10 minutter, der går 10 minutter, så fodboldspilleren, de glemmer dig i kamera. Mm-hmm. Og det syge er, alle andre interviews, de laver, ikke? Der ved de, kameraet er tændt hele tiden. Bro, vi har lavet en dokumentar med det her træ. Jamen, det var forfærdeligt til sidst. Altså, sluk kameraet. Jeg har også lavet en e-sports dokumentar, det var også rigtig hårdt. Hvad du skal spille for os nu? Er du klar? Nej, hvad er det? Jeg har taget et nummer med. Ja. Som er et af mine yndlings nyere poppede R&B-agtige ting, ikke? Det er med G. Jordan. Han er så fed. Kom. Give him a love, ikke? Det er jo nogen, der signede til Drake. Det tog jo. Ja. Hvad hedder det? Det er sådan en gruppe. Og de spillede jo... Pumpehuset? Jeg tror, det var DR-byen. Mm. De har også spillet i Pumpehuset. Ja, men... Ja. De har også spillet. Men grunden til, at jeg tog den med, det var, fordi jeg tænkte, hvad kan jeg slutte den her podcast af med, som på en eller anden måde er en... De er fra Canada, tror jeg. Eller, men i hvert fald en engelsk version af nogle af de vibes, som I giver mig og alle de her ting her. Og så den sjove historie er, at... Det var den dag, mig og Benten har lært hinanden ordentligt at kende. Så vi gik ud og fucking festede med fucking med G. Jordan, efter de havde optrådt... Var I på show 2? Ja. Jeg hørte, at du skulle være nød ham der, den ene der. Bro, det syge var, ikke, at festen, det var en insider, ikke, den sluttede, og mig og Benten var så stive med det der med G. Jordan, ikke, at vi ville bare ikke gå. Så Simon og alt det der, ikke? De her vagterne har sagt til mig sådan der, prøv at høre, de her, men de ville feste til klokken lort. Og det er bare sjovt, fordi det her track, ikke også, og den der historie og alt det der, der er så mange ting, der bare klasser sammen. Du ser lort. Med byen og med, altså, det er en movie. Og hvis der er noget, folk elsker i den her podcast, der er lige der små movies, du ved, som hedder Drugs, Bentner og Michi Jordan på Chateau Motel. I byen. Konge. Og med det sagt, så vil jeg spille et kærlighedsnummer, der hedder OG Hard Rub, som er fra albumet The Space Between, og det er det, vi slutter af på. Husk at støtte, husk at dele, husk at, når albumet kommer ud, og fyr op for det. Og hvis jeg glemmer at dele det, når det er, så skriv lige til mig, gutter, ikke? Rejsen. Come on. Vi ses.